Det vi taler om er sponsoreret af Hello Fresh. For dig som synes livet er for kort til kedelige og besværlige måltider. Vælg frit mellem 15 ugentlige opskrifter og vælg selv hvornår du vil have din måltidskasse. Vi leverer alle ugens dage. Skræddersyg din måltidskasse på hellofresh.dk og brug koden FRESHBT og få op til 725 kroner rabat på dine første fire kasser. Velkommen til Det vi taler om med Ditte Okman. Og det er ikke fordi jeg sms'er, det er fordi jeg har al min research her online, hvor jeg kører det. Helt sikkert. Så leger vi den leg. Jeg kører det papirfri kontor. Velkommen til Danmarks bedste sladdermagasin. Velkommen til Pilestræde. Velkommen til BT Studio 8. Og velkommen til alle jer, der kigger med på livestreaming. Klokken den er 14, det er fredag. Og i studiet der sidder det helt sindssygt perfekte hold til dagens udsendelse. Jeg har glædet mig som et pattebarn. Det bliver godt, det her. Yes. Stor velkommen til Niels Pindborg, chefredaktør på Ugebladet Se og Hør. Velkommen til kommunikationsdame Anne Kirstine Kramon. Og velkommen til chefredaktør Jonas Kulratje. Gracias. Det er... okay, Pablo. Ej, jeg er taget til Spanien. Du har ikke engang været i Spanien i sommerferien. Tag da Jonas med. Tag med. Man lukker. Nå, vi... Papaf. Nej, det kan jeg ikke mene. Jeg har været i Spanien. Jeg synes, sådan snakker det ikke. Så har du ikke været det rigtige Spanien. Der drak vi os ned for 10 år siden. Jeg er glad for at se jer. Gracias. Jonas, gracias. Og så har jeg en magnum til jer med til jer i dag, hedder det. Altså ikke en is. Ikke en magnum is, nej. En magnum flaske. Som er en spansk vin, når vi nu er i gang. Og det var sådan lidt tema, fordi jeg tager til Spanien i morgen. Hvis du vil følge vores lille drikkegilde, mens vi sladrer, måske kan du lige nå selv at åbne en flaske eller en øl, eller du lyst til, så kan man bagefter se, hvad det er. Men her om en lille time falder der dom i sagen mod Morten Messerschmidt. Og uden at være advokat eller dommer, jeg er ikke engang jurist... Så, What? så tør, efter alle de år, og så siger du det nu. så tør jeg godt sige, at det ikke ser vildt godt ud for den gode Morten. Det går virkelig op for en, hvor få venner den mand har i partiet, og han selv, om han selv har været klar over det, det ved jeg ikke. Men der sidder vel nok omkring 20 knive i ryggen på ham, og man fornemmer, at hans façon, eller måske ledelsesstil, ikke ligefrem kommer ham til gode i de her dage. Hverken partitoppen, tætte medarbejdere eller politiske kolleger spredt ud over Europa bakker op om Mortens i øvrigt nu varierende forklaringer. Så søs med på en telefon. Dommen forventes at falde her lidt over 15. Det går heller ikke så godt for den radikale Christian Hegaard. Han har valgt at træde ud af Folketinget, fordi han har krænket nogle kvinder i nogle kæmpe hestebrænder. De har åbenbart været så store, at han angiveligt slet ikke kan huske, hvad der er foregået. Og det er jo altid dejligt belejligt med en hullet hukommelse. Men er man mindre skyldig, fordi man ikke kan huske? Og nu kan jeg også læse, at hans handicap også bliver rodet ind i forklaringen. Så vi skal tale lidt om en kørestol og et sæt ubrugelige ben egentlig kan bruges i en undskyldning. Vi skal også tale Nasser Carter, Britney Spears, rød løber, men lad os bare komme i gang. Ja, yes. Okay. Og skål. Det er godt. Skål, skål. Også skål til lytterne. Ja, skål, lyttere. Skål, lyttere. Det smager skide godt. Den er fandme god. Er frisk. Oh, er den prøv lige frisk. At læse op, hvad den hedder. Albamar. Du skal sige... Sorry. Sige med sønderne bytte som Albamar. Man skal rulle på ærene, når man er... Albamar. Jeg er jo også lidt latino, så... Og du skal sige lidt aggressiv Albamar. Albamar. Ja. Så må man lige sådan have stået hævet et svær. Du har lige knippet. Ja, ja, præcis. Yes. Okay. Pindborg. Ja. Ugens historie. Det er dig, der tager det. Det er altid mig, der starter. Vi går med. Men det er, fordi jeg godt kan lide, at det starter sådan lidt blødt, kulørt og farvet. Lidt blødt og lidt kedeligt. Nej, og så bygger what? Vi op. Nej, som en god middag. Ja, okay. Nej, prøv at høre. Det, vi skal snakke om i dag, det er noget, som er sket i den her forgangne uge. Vi har en dansk jetsetter, som hedder Feline Ripsdorf. Hun er hun en jetsetter? Jeg ved faktisk ikke helt, hvad hun er. Jamen, så lad os lige tale om, hvad er en jetsetter? Du er sådan en som hende. Ja, det er... Ej, og nu kæft.
Hun er en eller anden, altså datter af en eller anden fodboldspiller. Håndboldspiller. Håndboldspiller. Ja. Og hvad er det nu, der gør hende til en jetset? Jeg skal bare lige forstå det. Hun altså. Er meget glad for fodboldspillere. Og har datet... Det bliver du vel for helvede ikke jetset. Nej, det, men hun har datet jo blandt andet Niklas Bentner. Yes. Og Vitus Hammershøi Mistrati. Nå? Ja, ja. Og flere. Jeg ved ikke, hvem han er, men jeg kender ikke, at Miki Mistrati. Ja, hun var fra i Helsingør, og der var hun var glad for førsteholdet deroppe. Det var også et godt hold. Men hun er primært kendt nu for at være ekskæreste med Niklas Bentner. Mm. Og der er hun primært... Gør det hende til en jetsetter? Nej, ja. Men det, nej, jeg synes jamen, bare... Men, jamen, altså, jo, definitionen af en jetsetter er vel sådan en, der går meget i byen. Ja. Og, skal du ikke have røvhuller og penge og have noget rigtig status? Skal du bare være en eller anden... Jamen, det er måske virkelig lige krøllen på historien, du tager hul på. Jamen, det er også sådan, jetsetter i Danmark er jo sådan lidt fesen. Hun er vel det, der hedder en it-girl i England. En it-girl. Ja, det kan jeg bedre sætte mig ind i det der. Du sagde, du ikke var jurist, men det er da en krakilsk måde, du går til. Ja. Definitionerne her. Jeg tager det hun her er, hun er i den brede offentlighed jo kendt for at være deltage i et reality-program på Discovery Channel, hvor man følger... Og jeg elsker, vi gør så meget ud af udtaler med Discovery. Det skal vi ikke stoppe med. Hvor man følger... Nu vil jeg faktisk godt have ordet. Hvor man følger Niklas Bentner og Felines... Discovery. Liv. Jeg hører efter. Jeg lytter efter. Og det er sandt for dyden jo ikke særlig interessant, for det er røvsyge liv, de lever. Altså, det er jo bare... Ja, det ser sådan ud. Ja, det mangler sgu lidt indhold. Men er ikke noget med, der bliver spillet PlayStation? Der bliver spillet, jo, og de går i mærketøj og spiller PlayStation og skændes lidt. Og de er så også i udsendelsen, at de jo så flyttet fra hinanden. Og derfor er hun jo lige pludselig blevet interessant igen, fordi hvem dater hun så, og hvad sker der, og hvem skal hun nu til at kysse med og sådan noget. Men jeg kan sige... hun har jo, altså de får jo nogle penge for at deltage i det her Discovery-program, hvor meget det er, det ved jeg ikke, men de får jo penge for at deltage, og i de her udsendelser, der er det er jo næsten kun indføringen, man mangler at se. Altså man er jo med inde i hele følelseslivet, når de skændes og flytter fra hinanden og mødes igen og alle mulige ting. Det er kun sådan en hardcore kopulering, de har lukket ned for i programmet. Ikke? Så alt andet er til salg, og det må man jo gøre, som man vil. Men der er jo så modeuge i København i den her uge, og der skal hun jo også ud og posere, for det er jo det, man gør, når man som er et... Jet-setter. Eller skoster et girl. Ja. Og, girl. Og vi har mødt hende på forskellige røde løbere, fordi det er jo så også en højsæson for gossip reporters, og når man er til modeuge. Og hvad hedder det? Avisen BT's egen reporter havde jo en ret sjov oplevelse med hende, hvor han jo efter sigende skulle jage hende ned af nogle trappetrin og stille spørgsmål, og hun ville ikke snakke med ham. Og, I får ikke noget at vide om mit kærlighedsliv. Aldrig noget at vide om mit kærlighedsliv. Igen, siger hun faktisk. Parentes, med mindre I betaler mig en halv million, ligesom Discovery eller et eller andet. Så det, sådan lidt, det klinger en lille bitte smule. Ja, fordi det er vel det program har handlet om. Det har været hendes kærlighedsliv. Udelukkende deres tos kærlighedsliv. Grunden til, at hun er interessant nu, det er fordi, at vi forrige uge, eller sidste uge, tror jeg det var, kunne skrive både her i Se og Hør og på BT, at hun var begyndt at date en ny fodboldspiller. En yngre model, nemlig Jakob Brun, som er et kæmpe talent ind omkring landsholdet. Han også spillet i Dortmund, spiller nu i Hoffenheim, tror jeg, i Tyskland, 22 år gammel, og altså næste store ting, som hun har kastet sin kærlighed på. Vi fik at vide, at de har været på ferie sammen, og de er spottet i byen sammen og sådan noget. Så det vil man jo gerne spørge til, hvad er nu det for noget, og er I kærester og alle sådan mulige ting. Da vi ville lancere den her historie, der vi prøvede jo sådan at kontakte hende op til, for ligesom også at give hende fair game i forhold til, hvad hun vil sige. Og hun ville simpelthen vi vidste det og kunne dokumentere det, men hun ville ikke ud med det, fordi hun troede, at pressen kan man sådan redigere ligesom sin egen Instagram-opslag og sådan noget. Og så hun blev ret sur på os der. Det blev hun så også der. Altså blev hun sur i kontaktet? Nej, men når vi ville skrive, hun troede, hun kunne bestemme, hvordan det var ledes. Ikke? Altså det er jo en fredelig historie. Hun er på en sommerfløjt med en fodboldspiller. Det sker der ikke noget ved. Det er en single mand og en single kvinde. De må jo gøre, hvad de vil. Men folk vil jo gerne høre om hende. Fordi men hun er jo det selv ikke også rigtigt forstået, at hendes pressedame jo har bekræftet den historie jo, flere gange. Jo, men det var også modstræb. Altså, det skulle hun også kæmpe for, pressedamen, for at få igennem, sådan som jeg forstår det. Fordi der var en modvilje hele vejen. Og jeg mener faktisk, at den pressedame er den samme, som grevinde Alexandra har et meget tæt samarbejde med. En ganske fornuftig kvinde, som plejer, som forstår gamet. For det er jo også et spil. Og det er jo sådan lidt, hvorfor skal vi blande os i det? Men det skal vi, kære lytter, fordi Felina har selv inviteret os ind
i bidet, så at sige, ved at vise sit kærlighedsliv frem på national TV. Nå, men det stopper jo ikke der, fordi hun har en underlig måde at agere på. Til samme røde løber, jo, hvor hun ikke vil snakke med pressen, i hvert fald ikke med Jacob Heinel, det kan man jo så måske ikke fortænke hende. Nej, det var, ja, undskyld, det var en joke. Det var en joke. Der er ingen, der griner på hende på. Nej, Jacob det er faktisk griner. Griner. Undskyld, det var ikke med vilje. Hvorfor opfører du dig så? Der tager vi et billede af hende, der tager vi et billede af hende. Hun benægter jo nærmest, hun er sammen med ham der, Jacob Brun. Der tager vi så et billede af hende, og min dygtige journalist Niklas går hjem og får zoomet ind på det der billede. Og der kan man se på den røde løber, der står hun og facetimer med Jacob Brun, men hun har sat telefonen sådan ned i hoftehøjde. Men hvis man zoomer ind, kan man simpelthen se Jacob Bruns næse og øjenbryn, der lige stikker frem, mens hun står og siger, nej, det passer ikke. Han er slet ikke min type, eller noget som helst. Det er meget sjovt. Men har I overvejet, at det hele er spil for galleriet? Ja, altså, hun behøver jo ikke at facetime med Jacob Brun det øjeblik, hun træder ind på en røde løber. Nej, men spørgsmålet, altså, om det er spil, spørgsmålet er, eller ja, fordi det er jo meget fedt at kunne stå sådan, ej, jeg gider ikke at lade være med hele tiden at være omkring mig, og kan I ikke lade være med at ringe til mig hele tiden, og jeg vil ikke tale om mit privatliv, og jeg er vigtig pære. Og så, jeg tror, altså, og så står hun og gør det, fordi hun jeg tror ikke, det er spil, hun elsker da den opmærksomhed. Ja, det tror jeg ikke. Nu skal man jo kunne kontakte os i fortrolighed. Men vi fik nogle henvendelser fra hende efterfølgende på vores Instagram-account, hvor hun skrev til os, som efterfølgende blev slettet, som ikke på nogen måde gav udtryk for, hun synes, det var særlig fedt. Men de der har jo ret, alt den stund, man møder ikke op til et rødt løbearrangement, medmindre man på en eller anden måde... Og med sin kæreste på FaceTime. Og i hvert fald ikke, hvis man har forstået opgaven. Det er bare ikke alle kendte mennesker, der har forstået det her med, når du får en gratis biografbillet, så er prisen sådan set, at du svarer på spørgsmål. Eller i hvert fald, lad journalisterne stille spørgsmål. Så må du jo selv om, hvad du vil svare på. Men det der med at lege fornærmet, jeg tror simpelthen ikke på, at hun ikke nyder den opmærksomhed. Jamen, det undrer mig, fordi dagen efter, der havde jeg en anden journalist. Hun kan jo godt skrive til dig, skrive til dig sådan, jeg synes faktisk, det er ret irriterende. Ja, det var sådan lidt mere med advokater og sådan noget. Jamen, altså undskyld mig, bla bla bla. Men fuck nu, det er dagen efter, da hun ser vi hende igen. Hun går udenom den røde løber, det til Baumund Fatgarden mod show nede i... hvad fanden hedder det hus? Det har jeg glemt, hvad det hedder. Det der højhus nede ved Søerne, som ikke er Kodernhuset, men som er Realdania-huset. Alt foregår udenfor. Hun ser pressen, så hun løber hen til den der covid-checkpoint, hvor man skal vise for at komme ind. Og min dygtige reporter, Nikolaj, han løber hen til hende og siger, hvordan går... Han stiller en to spørgsmål. Det ene, det er... hvordan er det, går det med Jakob, hvor hun nærmest sådan teatralsk slynger håret væk, og som en mopsede teenage pige kigger væk. Og da hun så kigger igen, der er der så et par andre journalister, der er kommet til, og han spørger sådan også, så du vil ikke tale i dag? Og så bliver hun helt og løber hen over Vestervoldgade, og der er tung trafik, og kunne være blevet kørt ned, altså, og står og ringer i telefon. Og går, skal I passe på, at det ikke bliver sådan Diana? Præcis. Altså, vi gjorde vildt ingenting, at vi står på en rød løber og stiller spørgsmål. Det kan, altså, at folk vælger at kaste sig ud fra højderne efterfølgende, det kan vi ikke. Men der var igen sådan underligt teater. Hvad er meningen er med det her? Ikke? Altså, og jeg tror, at vi er... Det er så min krølle jo, det her med, fordi hvad er en kendis? Hvad er en it-girl? Fordi det der, jeg synes jo, det er også lidt sølle at se sådan en reaktion, for hun kunne få meget mere ud af sit liv. Men Feline er jo kendt for at være kæreste med en kendt. Altså, og det er jo, hendes job er jo at være kendt nu, men ikke kendt for noget andet end for en relation. Altså, og det synes jeg sådan lidt, det er sgu et mærkeligt job. Men det er pressen jo så med til at holde liv i, ja, fordi jamen, du har jo ret i, hun er kendt for, fordi hun er blevet kendt. Altså, hun er ikke kendt, fordi hun er dygtig til ringredning. Nej, det er med på, men alligevel, så kan jeg jo... Men hun ikke i dag... Holder hende jo ikke fra så mange. Altså, hun kunne lige så godt have været med i et reality-show. Ja, men det er det, hun er jo reality-stjerne nu, hvad man kalder hende, ikke? Altså, og I synes jo tydeligvis stadig, hun er mega interessant. Men hun vil jo gerne, men hun vil ikke. Og der synes jeg bare, det er underligt, den der med, altså enten eller ikke. Det er sådan svært makrumsted, hun er i. Jeg tror, det er sådan en strategi, fordi der er noget pinligt ved at glædes over at komme i ugebladene. Jamen, jeg tror, der er noget pinligt ved at nyde opmærksomheden fra underholdningsjournalister. Jeg tror, hun synes, det er dejligt. Altså, det er ikke bare rent gætteri, det her, men at det ikke er nemt at bare være venlig. Hun er meget ung stadigvæk, og hun vil måske gerne... Jamen, er hun? Ja.
Nej, det er altså også ung. Holy shit. Jo, men hun er ikke 17 år gammel, vel? Nej, jeg tror måske, hun var 22. Men er det ikke en mulighed, at man også bare nogle gange synes, det er fedt at være i bladene, og nogle gange gerne vil have lidt fred? Det skal man jo ikke tage til modshow hos Bagmund Færdgarden. Det er så nok rigtigt nok, medmindre man er meget interesseret i nye kollektioner. Men jeg tror, de har ret i, at det kan jo sagtens være en strategi at spille hard to get. Ja, ja. Altså, det tror jeg bare ikke, det er. Så det er jo også, hun er jo lykkedes med det, fordi så bliver det jo historien. Hvis du bare vil i medierne, så det er hun i hvert fald lykkedes med, kan man sige. Señorita lad os sige, at hun mødte en eller anden tømmerlærling, og så blev hun okay lærling. Møder en eller anden, der ikke var kendt. Hvor ender Feline så henne? Fordi hun kan jo godt holde liv i sit brain, kan hun ikke? Nej. Og skabe sig rundt. Det tror jeg ikke, hun kan længe. Altså, der vil ske noget en helt automatisk sådan neddrossen af folk. Vi er, det er jo ikke, altså man kan, jo, det er medierne, der skaber interessen, men vi gør det jo, fordi der læserne er interesseret i det her. Der bliver konstant afregning. Hvis vi bliver ved med at skrive om mennesker, som læserne ikke gider at læse om, så er det spild af vores ressourcer. Og der tror jeg, man ville se, at hvis hun fandt en eller anden fornuftig tømmerlærling fra Slagelse, og flyttede et parcelhus dernede omkring Haslev, så tror jeg... Det var meget specifikt, det der Pindborg. Ja, ved du noget? Ja, det er det, jeg drømmer om. Kan du komme med en gade? Både tømmerlærling og parcelhus. Nej, så tror jeg ret hurtigt, at den ville drosle ned. Men så er det klart, så længe hun kan holde liv i sådan i fodboldspillere omkring landsholds udtalelse, så er der jo håb. Mm. Og blitzlys. Og blitzlys. Masser af blitzlys stadigvæk. Ja. Er der nogen, der ser det program? Nej. Jeg kan ikke. Jeg har simpelthen ikke adgang til Discovery. What? Ja. Du er chefredaktør på et underholdningsprogram. Altså det må du altså ikke sidde og blære jer med. Men jeg sender nogle fakturer til, når de bruger rubrikker og sådan noget i programmet. Gør du det? Ja. Nej, men det er en aftale. Altså, det er helt. Det er ikke sådan noget, hvor jeg siger, jeg har lige tilladt. De spørger, om de må bruge, og det har vi nogle priser for. Så. Nå, okay, ja. Men er det ikke bare dejlig reklame for jer? Jo, men... Det koster. Ja. Nå, jeg har ikke sagt ja til forsiden, for at godt må bruge noget fra vores program. Så ved I det. Der missede du. Dem, der medvirkede i den udsendelse, har jeg spurgt om lov, fordi det synes jeg var vigtigt. Men jeg har altså ikke tænkt mig at sende dem en regning med alt det, vi bruger her. Nej, det skal jeg nok gøre. Nå, men AK Kramon. Yes. Jamen, Kramon. Det betyder faktisk skinke på spansk. Gør det? Kramon? Ja. Nå, ja, det jambon. Fransk. Ja, men de ligger lige ved siden af hinanden. Det ligger lige ved siden, også udtalemæssigt. Ja, men de, der ved bare ikke lige så meget om sprog, som mig og Jonas gør i hvert fald. Vi er meget professor-agtige. Vidste I godt, at jeg har læst semitisk filologi? Nej, men må vi høre dig sige noget på Københavns Universitet? Jeg ved ikke engang, hvad det er. Nej, men et sprog, det er, altså et semitisk sprog, det er hebraisk, arabisk, tror også etiopisk. Der er nogle forskellige sprog i den. Du taler alle de sprog i dag? Nej, jeg taler hebraisk. Sådan lidt dårligt, ikke? Ja. Men altså lidt. Ja. Prøv at sige noget på hebraisk. Hvad vil du have, jeg skal sige? Jamen, det ved jeg ikke. Et bord, det hedder shulchan. Okay. Hvordan siger man fem? Chamesh. Det er rigtigt. Jeg har lige set en bord, det lyder næsten som undskyld, så på, fordi jeg kan huske, jeg har set den der fagda, så siger de shukran. Nej, det er slicha. Nej, eller tak er shukran. Shukran. Det er det eneste, man fik med fra den serie. Ja. Hvad var det for en serie? Jeg fik lyst til fagda. Jeg fik jo lyst til at lære arabisk. Og så spurgte jeg på sådan en FOF-type, sagde jeg, det kan man læse i 10-15 år uden at lære det. Man kan ikke lære fagda, det. Så har jeg lige set en ny serie, som er halv hebraisk, halv USA. Med samme skuespiller som ham fra Forda. Doron? Ja. Jeg ved ikke, hvad han hedder. Det hedder karakteren i... Macho... Ja, sådan en soldater skaldet. Du skal huske at tale ind i mikrofonen. Skaldet soldater. Ja. Den arabiske Kim Bodnia. Men hvis der er nogen, der vil have et lille kursus, så kan vi tage det i pausen. Nu skal vi tale underholdning. Ja, prøv at lade være med at afbryde med jer nu, ikke? Ikke? Jeg har en lille opfølging med på en historie, vi har talt en del om i dette lokale, nemlig Britney Spears-sagen. Vi skal tale om Britney Spears, ja. Vi skal nemlig tale om Britney Spears. Som bekendt har hendes far været hendes væve siden 2008, og han har ligesom haft kontrol over cirka alle aspekter i hendes liv, siden hun tilbage i 2008 blev indlagt på psykiatrisk hospital.
Og det vil sige både hendes, altså alle elementer omkring hendes optræden og hendes privatliv og hendes ejendomme og hendes økonomi. Og det var egentlig meningen, vist, at det skulle have været sådan en midlertidig ting, at han var hendes værge. Hun kører den her karriere videre. Hun tjener jo boksen op igennem tierne. Hun har det her show i Vegas. Hun afholder en hel masse koncerter. Hun tjener over 900 millioner kroner. Og så sker der det i 19, at hendes far, eller at hun starter en sag, fordi hun gerne vil have sin far fjernet som værge. Og her tilbage i juli måned, der var Britney ude og fortælle om, eller det var hun ikke, hun var ikke ude og fortælle om, hun fortalte i retten, som et led i den her sag, om de restriktioner, hun har været underlagt siden 2008. Hun må ikke køre bil, hun må ikke se sine børn, hun er blevet tvunget ud i at blive medicineret. Altså hun er sådan basically blevet behandlet som et, I don't know, 5-årigt barn, som bare har skulle tjene en masse penge. Det er ret tydeligt, at de optrædende og ting, hun er sådan blevet kastet ind i, at det har handlet rigtig, rigtig meget om at tjene penge. Fra 2019, der har faren, hendes far, Jamie Spears, så kun ligesom haft kontrol over hendes økonomi, og så har der været en anden værge sat ind til at styre hendes privatliv. Men nu, som er betalt af faren, ja, dybest set. Ja. Fordi han har rådet rundt ret over pengene. Præcis. Men nu trækker hendes far sig som værge. Det er han selv ude at sige. Det står der i nogle retsdokumenter, som ligesom er blevet indleveret af faren, Jamie Spears' advokat, i den her sag. Der står i de her dokumenter, at han har svært ved at finde reelle grunde til, hvorfor han skal trække sig, og at han ikke mener, at det er i Britneys bedste interesse, men han vælger nu at trække sig. Men dog ikke omgående. Det bliver sådan noget, en langsom, hvad skal man kalde det, udslusning af ham som værge. Transition. Han skal, ja, han skal ikke have en kold syrker. Transition, som det hedder på spansk. Transition. Stop. Han skal jo ikke, han går ikke ud. Han skal nemlig, altså... Han skal lige malte... Ja, jeg tror, lige der er lige noget, der skal... Men det, det er jo tydeligt, noget, der lige skal på plads, ja, tror jeg. Og det handler jo også om goodwill. At han trænger til noget goodwill. Han er jo lagt for had. Hele den der Free Britney-bevægelse og alle hendes støtter og sådan noget. Der er jo ingen tvivl om, at der også er et betydeligt pres på ham. Også igennem medierne i USA. Så det handler jo også om at lave en eller anden form for manøvre, hvor han kan komme tilbage igen. Jeg tænkte også på, at da Britney fik jo lov til nu, og det er for ganske nylig, at vælge sin egen advokat. Indtil videre har jo hun jo fået tildelt en eller anden klaphat af en advokat, som jo igen, og det skal I hele tiden huske på, der bliver betalt af faren. Det er godt nok Britneys midler, men det er faren, der bestemmer, er du inde, eller er du ude af hendes management. Ja. Så når han vælger en advokat, er det måske ikke den fedeste advokat, fordi han er jo ikke interesseret i at tabe en sag. Så det er jo bare en eller anden klodshands, som jo et eller andet sted godt ved, at han arbejder for faren. Ja. Han arbejder ikke for Britney. Ja. Og nu har hun jo fået lov til at vælge sin egen advokat. Og jeg tænker, om det også er gået op for ham, at den der sag, den kan blive endnu mere grim for ham. Men det kan den også. Britneys advokat er jo heller ikke ude at sige nu, det er en positiv udvikling eller noget som helst. Britneys advokat er ude at sige, ja, ja, det er fint nok. Vi fortsætter med at undersøge det her. Nu går vi i gang med også at kigge for alvor på, hvor mange penge Jamie Spears har trukket ud af hendes formue. Altså, det bliver jo... Det bliver så grimt. Og hun sagde jo, da hun lavede sit statement til retten her for et par måneder siden, at hun havde planer om at sagsøge sin familie. Ja. Der er jo ikke nogen konspirationsteoretikere, som man har grinet mere af, end de der Free Britney-typer. Mm. Men altså, de havde jo fat i et eller andet. Ja. Ja, og ikke bare et eller andet. Nej, altså, det har været langt værre, ja, faktisk. Altså også det der med, at hun havde fået en p-stav, eller nej, det var en spiral. Hun havde fået indsat en spiral, som hun ikke måtte få ud og sådan noget. Altså, de har jo selv styret hendes fucking forplantningsmuligheder. Ja, men det er ligesom de der kvinder, man satte på Sprogø i gamle dage nærmest. Jeg synes, at nu Britney er interessant, fordi hun er Britney, men det her er mindst lige så interessant, fordi vi har fået øjnene op for et amerikansk system, som vi jo netop ikke har kendt siden 1945 eller 40'erne og 50'erne i Danmark. Det her med, at folk bliver sat uden for administration og eget liv, uden at de sådan med danske øjne i hvert fald er sådan helt gak-gak fra den. Britney har jo
tydeligvis haft nogle problemer, som har gjort, at hun skulle have hjælp, og vi aner jo ikke, om det her værgemål har været, altså om det er rimelig ret. Det har jo siddet nogle myndigheder besluttet, du har brug for, at der er nogen, der træffer vigtige beslutninger og for dig. Og hun var også selv med på den, yes, faktisk. Yes, men det der problem med, den lov, eller med de regler, der er i USA, det er stort set umuligt at komme ud af igen. Altså, bliver faktisk næsten låst, når du kommer ind i den der boks og sidder der til. Der er jo ikke særlig mange eksempler på folk, der kommer ud af de her værgemål igen. Og der synes jeg bare, Ida Britney, som jo er en helt fænomenalt fascinerende historie på grund af den, hun er, på grund af farens grådighed og alt det her. Men også, at man i USA har sådan et system, hvor du mere eller mindre, ikke random, men altså uden at være total nutcase, kan miste al kontrol over dit liv. Og hun er ikke alene. Mm. Hun er slet ikke alene. Jeg så en film for nylig faktisk om det samme. Fiktion, men altså... så tager udgangspunkt i en eksisterende virkelighed, ikke? Altså netop det her med advokater, der lever fedt af at administrere andre menneskers liv. Mm. Det er ret interessant. Ja, og man kan sige, altså... nu følger jeg... hende på Instagram, og jeg vil også sige, der sker nogle mystifistiske ting. Ja, men der er jo lige... Ja, jamen, og her på det seneste, der har været noget med næsten bare bryster. Ja. Ret bare, faktisk. Ja, ja altså, det kan man jo se overalt hele tiden. Jeg har bare tænkt, at det måske ikke gavner hendes sag, og slet ikke i USA, at hun... Altså flasher bryster på Instagram 3 dage i træk. Altså, ja. men det er jo ikke, der er jo ikke noget usædvanligt. Hun forveksler free the nipples med free Britney. Ja. Nej, det er der ikke. Nå, men derovre kan det da godt være sådan, at ja, hun er helt uterrenlig, eller det, jamen, hun er helt ustyrlig. Jeg tror også, eller... hvis det var mig lige nu, eller hvis jeg var hendes rådgiver, så ville jeg jo også lægge en helt anden strategi. Ja. Altså, så ville man jo gøre alt i verden for at vise et menneske, der var i overskud og var i kontrol. Og, det kan altså, være, hun ikke er det. Nej, altså. Ting, der tyder på, hun ikke er. Men udviklingen her, og alt, hvad der er sket i retten siden, det er det har jo kørt i lang tid, er jo heller ikke, at hun bliver freed. Hun bliver freed fra sin far, som tilsyneladende er lidt mere grådig, end advokatrådet mener, at man skal være i den position. Men der er jo ikke endnu noget, der tyder på, at hun slipper for et værgemål. Nu kan vi i hvert fald vente og se, hvornår han overhovedet trækker sig. Om det kommer til at tage 10 dage, eller... halvandet år, eller... Jamen, der er vist en høring her den 23. august. Så der får vi jo nok nyt, eller måske en eller anden form for timeframe serveret på det her. Ja. Nu må vi se. Du lytter til det, vi taler om. Danmarks bedste sladdermagasin. Din vært er Ditte Okman, og i panelet sidder chefredaktør på Se og Hør, Niels Pindborg. Kommunikationsdame, Anne Kirstine Kramon. Og chefredaktør på BT, Jonas Kuhl Ratje. Hvis du vil sladre med, kan du gå ind på bt.dk eller besøg BT's eller det, vi taler om, Facebook-side, hvor du både kan lytte og kommentere historien. Ja. Nej, det handler fucking om, at det skal være i orden. Det skal være i orden. Ja, tak. Jonas! Ja? Du er også med i det. Jeg er også panel. Med i dag. Det er du. Og nu vil du høre, hvad jeg har med for en historie. Ja, det og har jeg har det lidt på fornemmeren. Ja, for jeg har jo sagt det til dig. Ja, det har du. Så derfor, det gav dit en fornemmelse. Det drejer sig jo om de billeder, Pernille Vermund har fået taget i Berlingske. Hvorfor sukker du sådan? Jamen, jeg er så træt. Ja, af hvad? At det. Nå. Ikke af billederne, de er flotte. Ved du hvad, billederne. Hey, hvis der er nogen, der kigger med, der er nogen, der livestreamer, så kig lige på mig nu. Niels Pindborg gjorde sådan her. Jeg er ikke træt af billederne. What? Ej, jeg kan det ikke, gjorde du. Jo, altså, du sagde, at han ikke livestreamer, så lavede han det der, som om... Du kunne have gjort billederne. Men han lavede sådan et håndtegn, man laver, når man gerne vil vise store bryster. Du er sådan et liderligt svin. Det er der ikke nogen lov imod. Nej, det er selvfølgelig også ikke. Kom over der værmål. Vi skal tale om Pernille Vermunds. Nå, men det er jo sjovt, at samtalen allerede tager denne drejning. Fordi det er nogle billeder, som er blevet taget af Pernille Vermund i forbindelse med, at hun fremlægger en plan for det danske, en fremtidsvision for det danske samfund. Og det er faldet mange for brystet, kan man måske så sige, for at blive i jargon, at hun sidder på de her billeder. Det ene billede, der sidder hun sådan i en rød kjole med fødderne ned i vand, og det andet billede, som har været omdiskuteret, der ligger hun og flyder i noget vand. Mm. Og hendes egen tolkning af de her billeder og årsagen til, at hun gerne har ville tage dem på den måde,
det er, at hun synes, de symboliserer frihed. Altså, hun er vel egentlig ude at sige, at det ikke er hende, der vil tage dem. Det er vel noget, de der er opstået. De har snakket sammen med hende. Hun er hende fotografen. Ja. Hvordan kan vi symbolisere noget frihed her? Og hun er ikke blevet kastet i vandet, så at sige. Men det, der sker, det er, at der er mange, der er blevet sådan halvbitter over de der billeder, fordi at de synes, at hun ser for sexet ud. Jeg ved ikke, om der er mange. Der er i hvert fald nogen. Der er nogen. Ja. Og det, der er sjovt at bemærke, det er faktisk, det er primært kvinder. Og der har været nogle forskellige, nu vil jeg lige læse lidt op her. Altså i en medieklum i Politikken, der har mediemennesket Pernille Tranberg skrevet... Mediemennesket? Ja, ja, hun er jo et mediemenneske. Det? Ja, det er hun. Hun er tidligere chefredaktør. Du er også et mediemenneske. Ja. Jeg er et mediemenneske. Vi er, du er, ja, men er. Du er også et mediemenneske. Du skriver i et du skriver ja. Jo, ja. Men okay. Alright, fair enough. Hun skriver en medieklumme, hun har i Politikken. Det gør hende jo ekstra mediemenneske. Ja. Om Pernille Vermund skriver hun følgende. Hendes krop blev fremhævet på noget usædvanlig vis. På forsiden ligger hun i vandet, iført en rød kjole, kun med ansigt og bryster oven vandet. Inden i avisen sidder hun på en tømmerflod i samme røde kjole og ses fra siden med meget rank ryg. Og så tidligere chefredaktør faktisk på Berlingske, nu noget med på mandag morgen, skriver... Nu noget andet. Og hun hedder... Lisbeth Knudsen. Lisbeth Knudsen. Hun skriver... Uanset indholdet af Nye Borgerliges plan, må man sige, at Pernille Vermund i Berlingske sætter ny visuel standard for lanceringen af en økonomisk-politisk plan. På en tømmerflåde, på lavt vand, i smuk sol. Spændende, hvem der kan slå det setup. Til det sidste der svarer Pernille Vermund så. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, hvordan reaktioner ville have været, hvis nogen havde kommenteret Lisbeth Knudsens udseende med samme omhu, som hun kommenterede ja, mit. Helt seriøst, og det har hun jo så ret i. Prøv lige at forestille jer, at en eller anden artikel, der er nogle billeder af Lisbeth Knudsen, og man eller så gik online og skrev sådan, hun sætter der vist en ny visuel standard for... Sidder altså, der med sin ranke ryg. Ja, jamen præcis. Det ville jo blive opfattet som... ja, jeg ved ikke, man vil få en shitstorm. Body shaming. Ja. Nå, det sjove er, altså, hun ser jo godt ud på de her billeder, men det kan hvad hun jo for helvede. Ja, det kan hun jo ikke gøre for. Ja, men ved du hvad, jeg var altså lidt på det der hold, der var sådan lidt, hvad fanden er det for nogle underlige billeder? Men kvinde er kvinde værst. Nej, det var fordi okay, jeg kunne godt læse, at... Pernille Vermund selv også var sådan lidt, okay, og hvorfor er folk så knipske, og hvordan kan en kvindekrop forarve, og blablabla, hvor var sådan lidt, jeg er ikke knipsk, og det er ikke kvindekroppen, der forarver mig. Jeg forstår bare ikke billedvalget. Altså, hvis vi skal tale politik, og den her artikel handler om deres økonomiske plan, så synes jeg, det er vildt underligt, der ligger en dame og flyder rundt i en vandkant. Når det så er sagt, for jeg talte faktisk med Pernille om det, så sagde hun til mig, har du læst artiklen? Og så sådan, nej. Og så sagde hun, jamen altså, den handler jo ikke så meget om plan, men netop det, vi vil med at sætte mennesket fri, og bla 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 bla. Og så forklarede hun mig, at for hende skulle denne artikel egentlig handle om, og det er også det, hun ville tale om, at der skulle være mere menneske, mindre stat, vi skulle tage valg for os selv, vi skulle leve, som vi ville, bla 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 bla. Og så gav det lidt mere mening. Jeg må indrømme, at jeg stadigvæk ikke fået læst artiklen, men ikke desto mindre, det var forvirring i mit hoved, jeg kunne sige, ikke forstå. Men det kan, lad os lige vende tilbage til det. Okay. Fordi jeg vil sige, uanset hvad, så synes jeg, det her med at komme efter hende for, hvordan hun ser ud på de her billeder, det synes jeg... Det er da også grimt. Det er jeg enig i. Og det er jo super nederen, og jeg er også nødt til at sige, det Pernille Vermund gør, og som hun har haft held med hele vejen igennem, selv før hun blev valgt ind, det er, at hun gør det på en måde, alting, som man ikke plejer at gøre i politik. Altså, forestil jer Jakob Ellemann, eller Thulesen Dahl, eller Pia Olsen Dyhr i de der billeder. De ville jo aldrig ture. De ville have sådan noget, hvis der skulle laves billeder med dem til en eller anden artikel, så ville det være sådan noget med, at de ville aftale med fotografen og mødes inden for en Christiansborg, så kunne de tage nogen, hvor de stod i en eller anden blazer, og så totalt stivstikkeragtige ud. Og det, at hun gør det, I'm sorry, men hvad snakker vi om? Vi snakker om, at Nye Borgerlige er kommet med et nyt udspil. Det kan godt være, at vi ikke ved, hvad der står i det, men det er fucking lige meget. Fordi lige nu, så sker der så lidt i blå blok. Så bare det at være dem, der er kommet med noget, er ligesom en gevinst. Men er det ikke også vigtigt at forstå indholdet? Prøv at høre, det er jo lige meget. Altså, en eller anden random almindelig borger er jo pisselig glad med, hvad der står i det der udspil. Det handler bare om at sige, der sker faktisk noget i det her parti. Vi er faktisk nogen, der tænker. Vi er faktisk nogen, der laver noget. Alle andre partier løber rundt som sådan nogle hovedløse høner, og der sker ingenting. Og så, altså, Jakob Ellemann lancerer 10 liberale principper i politikken. I politikken!
What? Altså, hvorfor lancerer han det? Fordi han skal jo hente nogle nye stemmer. Hvis han havde gjort det i Berlingske, der... Nu bliver jeg nødt til at sige det her. Alle politikere, de spekulerer i, hvordan de fremtræder. Ikke Mette Frederiksen. Og Mette Frederiksen står med sin opsatte hår, Pape står med sin nål, Dannebrød og ser alvorlig ud. Og det gør alle politikere. Og hun er så valgt. Det her, det må hun for helvede selv om. Hvis det var nogen, der havde kommenteret på andre kvinder, som havde sagt, ej, hende er twerk queen, hun ser altid for sexet ud, præcis. Eller et eller andet, så ville de jo stå der og sige, det er body shaming, og det må alle kvinder selv om. Og det er de samme mennesker, der siger sådan, twerk queen, hun er faktisk lov til at se ud, som hun vil, og vi skal høre, hvad hun siger, lige meget hvilket tøj hun er på. Så er det dem, der står og siger, Pernille Vermund, hun må i hvert fald, en 45-årig kvinde, må ikke tage en stram rød kjole på, fordi det nærmer sig nærmest pornografi. Men er det det, de siger? Altså, vil de have hende fordi i en burka, jeg forstår, eller hvad? Jeg vil da også blive altså, hissig på mit køns vegne, hvis det handler om sådan, vi vil ikke se bryster, vi vil ikke se, og man må ikke have kjole på. Men det, jeg tænkte, det var bare budskabet, der var sådan fuldstændig skævt. Men der er noget signal. Fordi det er jo ikke første gang, at der er nogle kvinder på Christiansborg, der kommer sådan galt afsted på den her måde. Altså vores tidligere justitsminister Lene Espersen, hun fik jo taget nogle billeder engang på køleren af en bil, hvor Ekstrabladet også skrev sådan noget jordfræser med store forlygter. Det var en anden tid, var. Det var måske en anden tid. De skrev faktisk også Blondinen, Bilen og Kameltogen. Ej. Havde hun Kameltog? Det er et lille billede, jeg har her. Det kan jeg sgu godt se, hvis jeg kigger ordentligt efter. Svaret er jo nok ja, men altså... Så du har haft lupen fremme. Jeg har gjort billedet mindre. Og faktisk, men meget sjovt, da jeg sad og researchede lidt på det, så var der også i 71... Der var Socialdemokraten Lene Bro, fik taget nogle meget berømte billeder, hvor hun står i sådan nogle tidens fremmeste mode i hotpants på talerstolen. Ja. Og det var jo også nogle billeder, der sådan, altså både for Lene, den ene og den anden Lenes vedkommende, noget der blev ved med at forfølge mig, de kom aldrig rigtig fri af det her, fordi man sådan ligesom, så var du bare den bimbo, der blev fotograferet på den her måde. Og der synes jeg bare, det er interessant med alle de diskussioner, vi har haft i de sidste par år her, at vi måske i forhold til Vermund ikke rigtig er kommet så meget videre. Det skal stadig være sådan et stempel, man putter på. Men jeg tror, fordi hun i ikke dag står i et jakkesæt og ser kedelig ud. Er der faktisk regler for, hvad du må stille op på den talerstol? Fordi det kan godt være, hun måtte stå i hotpants dengang. Det tror jeg faktisk ikke, du må. Nej, i dag. Nej, der er ikke noget uanstændigt. Elbæk fik da reprimander for at komme med sådan nogle statement-t-shirts. Jeg kan ikke engang huske, hvad der stod men, på. Men der er jo ikke noget farligt, den der røde kjole, hun er på. Nej. Apropos, hvor langt jeg synes, det er underligt, at man skal have den her diskussion i 2021. Og jeg synes, hvis der er nogen, der fjerner fokus fra politisk budskab, så er det dem, som skriver, at billedet fjerner fokus fra politisk budskab. Jeg tror simpelthen, at dem, der har de her meninger, de gør os dummere. Jeg kan godt både se en kvinde i en rød kjole flydende i vand og forstå, hvordan de vil spare 100 milliarder i Nye Borgerlige. Og det tror jeg faktisk, de fleste vælgere godt kan. Jeg tror faktisk ikke, jeg ville have læst om Nye Borgerliges udspil, hvis ikke de der billeder var der. For der du kan godt lige have et blikfang. Selvfølgelig. Jamen, der er der ikke noget mere kedeligt end en tør politiker med øjenkontakt. Altså, fordi historien kan de jo heller ikke fortælle. Altså, hun kan begge dele. Det bliver hun straffet for, fordi det er åbenbart for meget for nogen, og det synes jeg er lidt ærgerligt. Men det er jo også bare... Men synes de, det er tageligt, at hun bruger sin krop til at få... Men bruger hun den særlig meget? Altså, fordi det er ligesom at sige, når hun ligger der, det eneste, der er over vandet, det er brysterne. Ja, men man kan også bare sige, at hun ligger og flyder i vandet. Der vil jeg sige til... Ja, og så kommer brysterne over vandet. Der vil jeg sige til Lisbeth Knudsen, at hvis hun nogensinde har været i en pool for nylig, så er det faktisk lige omkring ansigtet og bryster, der stikker op. Men mindre man spænder i kår, så kan jeg også lige få vommen op. Men ellers så er det faktisk der. Ja. Det man kan se. Og man kan sige sådan en som Vermund, hun har gjort det her hele vejen igennem. Hendes udseende har været en faktor. Hun er pisse hele vejen igennem. Også, hun var jo ligesom den første, der startede med, at alle budskaber, hun lagde op på Facebook, blev flankeret af et eller andet billede af hende. Mm-hmm. Det er jo sådan noget, der bare lige går lige i algoritmen. Nu gør alle det jo så med deres sørgmodige, mærkelige selfies og hvad vi ellers har. Men hun har jo brugt det der udseende hele vejen igennem, og hun har jo ligesom kørt sådan en Mad Men-agtig ting, hvor det er sådan lidt, kvinder må godt gå i lovkorte kjoler og være lækre. Og sådan. Altså, det må de altså også godt. Ja, altså, det. Men det er der jo en modpol til synlæden, der synes man ikke må. Ja, det synes jeg faktisk er lidt problematisk, at de skal blande sig i hvad for noget tøj, man tager men på. Men det sjove er, at der kan jo være elementer i den her økonomiske plan, som måske er sværere at diskutere helt i bund, også for hende, fordi det er nogle store linjer, der er lagt ud. Jamen, det har så meget stamina, at det er skide meget. Men hvor alting er, nu er det i hvert fald drejet over på
på noget helt andet. Og det kan man sige, det er jo måske der, det bliver lidt problematisk for hende. Ja, det kan komme til at skyde. Men nu skal vi snakke pride og, og gender senere. Equality senere. Mm. Og det er jo lidt den samme diskussion, det her med, at tillade sig at blande sig i, hvad andre mennesker gør. Det er simpelthen uforskammet overhovedet at forholde sig til, hvad for noget tøj hun har på et billede. Det er problematisk. Det er ikke problematisk, hvad hun har på et billede. For det der, det er det samme som at sige, bøsser er ikke okay. Det er bare kvinder i røde kjoler ikke okay. Nej, men det er bare, at de kan ikke se det, dem der siger det. Nej, men det er netop dem, jeg synes, det er et kæmpe problem. Altså, bare for at disclaime, jeg synes, bøsser er okay. Nu prøver bare sådan lidt djævelens advokat. Kan det ikke også være, at det er fordi, man er bange for, at politik bliver for useriøst eller et eller andet? At man tænker sådan et... Men det er jo så ikke hende, der gør det. Det er jo for, at det måske også, men det gør alle jo så. Alle spiller jo og sidder og kigger med hundeøjne Astrid Krav-agtigt ind i kameraet, og alle kører et image. Der har jo været en stor diskussion om, hvem har fundet på det her. Fordi der var jo faktisk nogen, der forestillede sig, at udspillet var blevet sendt til for eksempel Berlingske, hvor det her interview så var, og så havde man sendt nogle billeder med, og at Berlingske bare hoppet på Nye Borgerliges limpind, eller det skulle være deres, sådan, ligesom, men hun har i hvert fald selv forklaret, at det handler om, at hun mødtes med en fotograf, og han havde nogle idéer, og dem synes hun var vidunderlige, og så er de ligesom nået frem til det, det endte med. Og sådan er det jo, det ved vi jo også godt, at hvis man skal have taget billeder til et eller andet, så snakker man du sammen med fotografen. Du sender ikke bare sådan nogle steder med en pressemeddelelse. Og så siger han, har du et sted, som betyder noget for dig, eller som ville være godt, som vi kunne gøre det, og så siger man, jamen måske kunne vi gøre det der. Okay, hvis vi gør sådan og sådan, jamen, altså, så er det et eller andet kreativt, man snakker sig frem til, og så finder man jo ud af, hvor meget gas man vil give den, eller hvor meget det vil have billeder skal være. For ikke så længe siden. Jamen præcis. Men det er også med det. Du skulle lidt for længere på dine billeder. Det var lidt ekstra. Og det ville jeg gerne have. Det blev vi enige om, mig og fotografen, at det kunne være fedt bare at give den gas. Hvor det var sådan lidt crazy. Men jeg synes, altså, sådan som jeg forstår det på redaktionschefen, der udtaler sig også i dag på Berlingske, så er det sådan en, hvor Berlingske har et ambitiøst visuelt udtryk og bruger formuer på... Og har verdensklasse fotografer, netop, der får selvstændige idéer og sådan noget. Bruger formuer på netop billeder. Så det er jo et eller andet geni, der har været ude og tænke, hvordan symboliserer vi frihed? Og så har hun formentlig skulle overtale Vermund til at kaste sig i det her vand. Altså det her, jeg synes bare, det er ærgerligt, at vi har sådan en diskussion nu. Jeg synes simpelthen, det er ærgerligt. Er jeg den eneste, der har lagt mærke til noget, der også er sket med Vermund her hen over sommeren? Nej, hun har fået nye tænder. Ja, det har hun ikke det? Det har vi da skrevet om, I ser her. Nå, okay. Dollargrin. Jeg så, men det, I skrev ikke, hvad der var sket? Der er sket det, at hun har fået nye tænder. Jeg ved sgu da ikke, nej, fordi det var sådan en Fesen-artikel, der stod i... det vil jeg godt lov til at sige. Den var Fesen, der stod et eller andet hvide bisser, og så stod der, hun har fået nye tænder. Det har Jim Lyngvild også fået en gang. KH, en journalist. Men jeg har faktisk talt med Pernille. Skal I afslutte dem sådan, KH, en journalist? Afslutter I ikke jeres artikler sådan her på BT? Ej, men jeg talte faktisk også med Pernille om det. Jeg kender Pernille en lille smule privat. Ja, det er også, du kalder hende også bare Pernille. Sådan ja, du kender privat. Jeg kalder hende jo fru Vermund. Ja, det gør alle andre, men Pernille og jeg... Nej, så hun... Vi vidste ikke, I var venner. Nej, ikke venner på den måde. Nej, bare sådan nogle, man støder ind i en gang imellem og siger skål til jødisk nytår. Man siger, det gør svømme Nej, hun har... er det det? Hun har haft sådan en bøjle på, og den har hun faktisk haft på i nu 5 måneder. Ja, flot. Det hedder en... Hvad fuck er det, det hedder? Nu har jeg glemt det. Sådan en visseboet halløj. En bøjle, du har på, og det er altså ikke sådan en, man kun sover med. Hun har haft dem på hver dag i nu... Jeg tror, det er 5 måneder. Og så har hun simpelthen fået rettet selvfølgelig selve tandsættet. Så det er ikke nye tænder pinde på, som I skriver? Nej, tænder. Ja, det er det ikke. Vi kalder det gamle tænder. Dollargren. I nye bøjler. Jeg troede, dollargren var en bil. Hun har ikke fået facader på, som for eksempel Jim Lyngvild har. Nej. Det er simpelthen en tandrettelse. Og så har hun fået noget plastik. Men det er fordi, når man får sat sine tænder sammen igen, så er der nogle af dem, der selvfølgelig, altså måske, så stikker det lidt ud det ene sted eller andet. Så man kan godt lige sådan få noget plastik i noget mellemrum her og der og sådan noget. Hun fortalte faktisk, at hun har haft bøjle på som barn, men har jo ikke kunnet finde ud af at gå med den. Og så på et eller andet tidspunkt, så gav hun den bare op og sagde, fuck det. Men så som voksen har hun været sådan, ej, nu vil jeg sgu egentlig gerne få lavet noget ved mine tænder. Fordi jeg synes, at det var pænere, fordi det havde meget karakter det andet. Jamen, jeg synes, det er mega charmerende, når folk har sådan et eller andet med tænderne, eller mellemrum, eller skævtænder, eller sådan. Ja. Det giver sådan noget karakter til et ansigt. Jeg synes, det er ærgerligt, når folk... Jamen, så vil Lisbeth Knudsen faktisk... bare kunne sige, at den nye borgerlige politik strider i alle retninger, ligesom Pernille Vermunds mund. Tænder. Hvem siger det? Tror jeg sgu alligevel ikke, hun ville sige. Nå, men det ved man da ikke.
Nej, nej, men det tror jeg alligevel ikke. Hun ville kunne sige det. Ja, jamen, det ville jo være decideret mobning, ikke? Nå, ligesom det andet. Jamen, der går hun jo ikke på kroppen. Hun siger bare, at hun ikke vil have, at Pernille skal stille op i de billeder. Til ja, de billeder. Ej, hun har gjort det, fordi hun nok ligesom mange andre børn med skæve tænder. Eller, hun er jo ikke et barn med skæve tænder. Nej, men dengang hun var faktisk voksen, så har hun ikke smilt sådan her. Så er det blevet sådan lidt med, at man altid smiler med lukket mund. Når man... Jamen, man du har da jo ikke totalt lige tænder. Har jeg det? Ja. Nå, jeg kunne nemlig godt få en behov for at rette mine fortænder. Nå, okay. Så, nå, de er lidt sådan... Man kan, jamen, også som voksen, der kan man nogle gange sådan afkode, hvem der har haft togskinner på. Fordi så når de griner, så tager de hånden op foran. Og det er altså så ked af det, når jeg ser det. Og sådan, ej, bare grin med de tænder, du har. Og den der bøjle, ikke som... Ikke dig, hånden op. Den bøjle, Pernille havde som barn... Den måtte bare lade livet, fordi hun ikke kunne finde ud af at gå med den og sådan noget pis. Men nu vil hun have dem rettet nu. Og jeg synes faktisk, at resultatet er blevet sindssygt pænt. Ja. Og lyst. Altså, jeg kunne også godt lide de der mellemrumstænder. Men de hun er også meget lyst. Og hun har lige fået dem vasket også. Der går lige nogle kopper kaffe og nogle smøger. Hun har ikke brugt den der... alle Bright, blokkerne pludselig gik med. Bright smile. Peter Feltops blokker. Hun skal gå med den lidt tid nu, men jeg er imponeret, fordi børn går fucking med bøjle i årvis, inden deres tænder bliver rettet, så jeg tænker sådan, det er også gået stærkt. Men voksne er jo bedre til næsten alt end børn. Ja. Hendes mand / snart eksmand, han havde slet ikke opdaget det indtil, altså hun havde haft den på i månedsvis eller sådan noget. Det kunne være en af grunde til hinanden. Ja, møder hun en, som hele tiden ligger mærke til alle detaljer. Har du fået klippet spidser? Ja. Jo. Så der var en der var nogle nye tænder. Og de er meget fine. Du lytter til Det, vi taler om. Danmarks bedste sladdermagasin. Din vært er Ditte Okman, og i panelet sidder chefredaktør på Se og Hør, Niels Pindborg. Kommunikationsdame Anne Kirstine Kramon. Og chefredaktør på BT, Jonas Kuhl Ratje. Hvis du vil sladre med, kan du gå ind på bt.dk eller besøg BT's eller Det, vi taler om, Facebook-side, hvor du både kan lytte og kommentere historien. Ja, men jeg har jo læst Weekendavisen. Det er det, jeg læser, mens islamjournalister sidder derovre og gnasker rundt. Ej, det er... du er jo altid udtryk for... Ja, den højeste adelighed. Ja, etisk fyrtårn, der sidder her. Ja, folkeoplysning, det er jo grundvis direkte efterkommer. Hold kæft, som de siger i de finere kredse. Ej, stop. Poul Pilgaard. Han er jo leverandør til det her program en gang imellem. Han er journalist på Weekendavisen. Og han har lavet et større interview med madmor Camilla Plum. Og det var fandme langt. Det var det. Ja. Kunne du læse men det? Men godt. Jeg har læst det. Ja, ja. Jamen, jeg synes faktisk også, det var rigtig godt. Ja. For min skyld kunne det sagtens have været længere. Jeg gad ikke så meget at høre om alle mulige regler for fødevarestyrelse og sådan noget pis. Det var bare brok, brok, brok. Men ja, der var jo også noget om hende. Fordi hun er sgu da en lidt... hun er blevet en lidt sær dame, tror jeg, man kan sige. Hun var jo en kæmpe DR-stjerne på et tidspunkt, og har også været sådan en forgangskvinde for økologi og hjemmedyrket pis og lort og selvforsyning og madspild og sådan noget. Og nu er hun bare blevet hende der galningen, der hele tiden brokker sig over, at hun er for gammel, og vi kommer også i tanke om, at hun er møg belortet, og hendes børn har slagtet, eller en af dem, Carl Plum, har slagtet en hest på. Altså, det er bare nogle dårlige historier, der er med hende, ikke? Og så er det jo, de sidste mange gange, vi har talt om hende, det er jo fordi Fødevarestyrelsen har givet hende den ene sure smile efter den anden. Der har været utallige 5.000 kroners bøde, og man sidder sådan lidt og tænker, hvor mange skal man da egentlig til at dem før, men hun får lukket butikken. Hun har også haft en tvangslukket en periode og sådan par uger eller sådan noget, ikke? Fordi der var nogle mugting, og der var nogle mærkninger, datomærkninger, der skulle lige styr på det. Men beskriver også, hvordan hun ønsker at drive den der gård som noget fra almuens tid. Ja, det er rigtigt. Jeg kunne godt tænke mig at læse lidt op fra artiklen, som jeg i hvert fald synes var meget fedt citat. Der er to ting, man ikke må være nu om dage. Den ene er tyk, den anden er at være en med nogle sorte negle
og jeg er begge dele. Jeg er forresten også gammel, og det må man heller ikke være som kvinde. Jeg er demoniseret som en utålig person og et utroligt svin, der ikke fortjener noget som helst. Komma, siger hun og gaber. Der havde jeg gerne, at hun havde sagt, siger hun og griner. Satanisk. Og det er faktisk måske nok mit største problem med hele den her artikel, det er den her selvofferliggørelse. Det der gaber er faktisk meget præcis der, hvor jeg måske mister lidt sympati med en kvinde, som jeg faktisk har stor veneration for, til trods for beskidte negle. Mm. Jeg har nemlig også set de der på. Jeg husker hende jo primært fra madprogrammer på DR, som var... Hvor hun stak beskidte hænder ned i en dej, jamen, der kom så op man jo ikke helt altid rene. Dengang. Jo, men der var, noget, jo, men der var også noget fascinerende ved det her fra jord til bord, og hun gik ud og hentede noget i en jordbunker, og det blev til aftensmad samme dag. Men det der med, siger hun og gaber, der er Poul Pilgaard jo et geni. Han er faktisk et ret stort geni. For det er faktisk det, der rammer hende ind. Det er, at hun gør sig selv til et offer. For det er faktisk okay at være tyk. Jamen, det er helt okay at være gammel. Din negle må have lige præcis den. Jeg er ikke stor veneration for. Altså, jeg tror faktisk, du elsker Camilla højere, end jeg gør. Men det er ikke rigtigt, at det er okay at være tyk. Jo, det er det altså ikke. Det er, det faktisk. Det er fordi, du er mand. Jeg tror, der er forskel på at være en fed kvinde og en fed mand. Men jeg tror, hvis der er nogen, der sådan kan pull it off med at være tyk, det har hun jo kunnet. Ja, altså, hun har jo været, også i hendes fjernsynsoptræden og sådan noget, bare meget sig selv. Og, så, altså, og det, jeg tænker i forhold til det her men med at være offer... Men vi elsker hende jo ikke. Nej, men det gjorde vi jo dengang. Lidt. Og så er der, så der bare sket så mange ting. Jeg synes, der er mange fede ting. Hvorfor afbryder I hele tiden mig? Er det, fordi jeg er den lille? Ja, eller hvad? Er det, fordi jeg er tyk? Nej. Nå. Nej, vi holder kæft igen. Ja, Niels er ligner en, der er bange for at få en lussing. Og det kan også godt være. Ikke med de korte arme. Nej, men det er jo det der med, at enten så skal hun eje det. Enten så skal hun være sådan, jeg er tyk og umulig og laver hele tiden ballade og rav i den og er gammel. Hvad vil I gøre? Eller også så skal hun ligesom lave noget om, og så sige, okay, jeg har fucket mit brain så meget op, jeg har pådraget mig så mange dårlige mediehistorier efterhånden, jeg er nødt til at gøre et eller andet, fordi det generer mig så meget, så jeg vil egentlig gerne prøve at arbejde lidt med at blive lidt mere afholdt igen, som jeg har været tidligere. Men det er ligesom, om hun sætter sig bare lige midt i det hele, og det ikke vil hverken læst, det ene eller det andet. Altså, så var hun sur på DR, fordi de ikke ville bruge hende mere. Det var sådan, det er fordi, jeg er gammel. Ja. Og det er meget, ja, det er måske lidt offer, I det her program er hun rigtig sur på fødevarekontrollen. Hun synes, de er for nedkære. Ja. Og jeg ved, jeg har jo ikke prøvet at drive restaurant. Der er mange ting, man skal. Det skulle du prøve. Ja, det skulle jeg. Og det virker også som om, at det er formynderisk. Men det er jo for helvede også, fordi det er farligt at spise mad, som er beskidt. Nej, det er det ikke. Nå. Der er helt klart en overforsigtighed. Nej, det er ikke farligt at spise mad, der er beskidt. Altså, det er det altså ikke. Nej, men det er klart, at hvis... Men det er klart, hvis det der sorte fra neglene kommer fra ens røvhul, så er det farligt. Men hvis det kommer ud fra haven, så er det altså ikke farligt. Der er helt klart noget med, at når man skal... Men det er skidt i haven. Nej, men der har også været, det har jo ligesom også været fremme i medierne, at sådan, i forhold til corona, fordi vi har sprittet så meget af, og sådan, at... almindelige småvirus rammer os hårdere, fordi at vi skal have nu har jeg en kæreste, der har 9 kilo skidt om året. Han ved sindssygt meget om mad. Han ved meget om planter, om svampe og alt muligt. Han kan godt sige, det her må du gerne spise. Må du æde det et kilo? Nej, så får du dårlig mave. Men du kan sagtens drysse det hen over din mad hver anden dag. Men der er bare nogle ting, hvor man tager må helgardere sig, fordi man taler tit til laveste fællesnævner. Eller man taler til... Hvis ikke, at alt er fuldstændig... Altså, hvis ikke gulerødder er mega orange, og helt der ikke må være nogen fnug på, så kan folk ikke forstå... Men det er jo også sådan noget... Altså, der er jo sådan noget... folk er så bange for alting. Jeg er jo også vokset op i sådan et hjem, hvor vi lugter til mælken, og så kan vi lugte, om den er dårlig eller ej. Ja. Eller, altså, at det ligesom er sådan... Jamen, mange kigger på dato. Så står der jo, rugbrød kan jo holde sig i hvert fald en uge længere end dato. Du kan jo spise det, så det er muggen. Jeg smider det ud, før det bliver for gammelt på datomærkningen. En dag før det bliver for gammelt ud. Hvorfor? Gider ikke have det. Ej! Åh, du får en shitstorm. Stop madspil. Men det er den Jeg køber jo ikke meget mælk. Nå, jamen det er da rigtigt. Det kan godt være, det ikke er så farligt, som man siger. Nej, det er det ikke. Men jeg synes bare, det der med... at hylde alt, hvordan det var i gamle dage. Jamen, i gamle dage var alt bedre, for der spiste vi bare skidtet direkte. Ja, men der blev folk også 45 år i gennemsnit. Altså... Nu er vi et stykke tilbage i tiden. Ja. Men det er da rigtigt nok. Og der er helt klart alt for mange regler og sådan noget. Men, men de er der jo. Ja. Og så må hun jo... Det er klart. Man må for eksempel heller ikke slagte en minihest på en strand. Nej, heller ikke en stor hest. En stor hest. Eller en gris. Nej, du må du røve.
Han fik, de fik altså også en dom. Ja. Men det var også fordi det skal gøres under ordnet forhold, fordi ellers er der en ret stor risiko for, at det er dyrmishandling. Og det var dyrmishandling. Det var det da. Ja, præcis. Det var sygt. Ja. Altså helt ærligt, det var fucking sygt. Og nu er det jo også meget, meget irriteret over. Den hed Tarzan. Tarzan, ja. Hun skriver faktisk, eller hun siger til Poul Pilgaard, jeg får mange hademails, også dødstrusler. Dengang med ponyen fik jeg vel 200-300, og der er sådan et, ja, for hvad? Det var også noget... Ja, men ikke dødstrusler, fordi... Nej. Men hademails... Nå, okay, det er måske 200-300 dødstrusler, men... Nej, det tror jeg ikke på. Det vil alligevel være... I don't know. Hun må have meldt det til politiet, men hun siger, at hun er udsat for de mest absurde ting fra levnedsmiddelkontrollen. De har set sig sure på mig, og så er den ikke meget længere. Hun mener altså, at der er to damer. Det er de to samme damer, der kommer ud hele tiden til hende. Og de er fucking eller hun er fucking irriteret over, at de damer kommer og er så nidkære. Hun er jo en... Hun er ikke glad for autoriteter. Kan man ikke sige det? Det kan man lidt roligt. Ja. Der er der jo 100% noget anarkistisk over hende. Altså, det har der jo været hele vejen igennem. Også det der med at stikke fingrene i dejen og være lidt kold i røven. Ja, kan vi ikke lige tale om det? For hun siger blandt andet også, jeg havde jo sorte negle, når jeg kom ind med grøntsager fra haven. Det var da hun var på tv. Ingen kan hive en gulerod op fra jorden uden at få det. Men pludselig så man det i nærbilleder på tv. Vi æltede også rugbrødsteg med fødderne. Jamen, hun glemmer simpelthen... For det er nemmere og bedre end at ælte med hænderne. Hun glemmer... Man har gode mikroorganismer mellem tæerne, hvis man bare husker at vaske dem. Hun glemmer nemlig en mellemregning, der handler om, når man har været ude i haven og hentet sine urter, så ligger man på køkkenbordet, og så vasker man sine hænder. Det gør alle mennesker i hele verden, men ikke hende. Og hun vil ikke, og det er jo rimelig, at hun skal. Jeg sidder ikke agiteret for, at hun skal have lavet, hvad hedder det, shellac-negle, fordi nej, hun skal have ældet dig. Altså, det vil jeg heller ikke kunne holde ud at se på hende. Men vask dog fingrene. Altså, når jeg laver hvis du skal lave med dine tæer. Ja, altså, bortset fra, at der er nogle mikroorganismer mellem tæerne. Okay, så skal man ikke tilsætte dem på anden vis. Hvis man husker at det vaske dem. Det er ligesom folk, der laver yoghurt af deres skide, whatever, flora. Jo, jeg vil ikke have det. Det er præcis ligesom dem, ja. Nej, det vil jeg heller ikke have. Det er yoghurt, vil jeg heller ikke have. Den vil jeg fucking heller ikke have. Nå, men hun siger, jeg føler mig som en, der viderefører en tradition, som er 1000 år gammel. Ja, det er det, jeg mener. 1000 år gammel. Du skal ikke, man skal ikke gøre, som man gjorde for 1000 år siden. Men det ved jeg ikke, om man ikke skal. Jo, det skal man ikke. Fordi, det skal man ikke. Nej, fordi der blev du 35 år. Og så var det ikke lige derfor. Det var derfor, det var blandt andet også derfor. Det var det også pest og sådan noget. Og så, så siger hun... Der er også mænd med køller i huler, som godt kunne slå kvinder ned. Du blev spist af dyr og sådan noget. Du var ude. Prøv, det er noget helt andet, du taler om. Det er ikke kun det. Det er jo også, at man ikke vidste, hvordan man skulle behandle fødevarer. Som er 1000 år gammel, men det giver problemer, fordi det ikke er hyperhygieniseret på en industriel måde. Og der er altså også noget med, at vi er kommet meget langt. Nu sidder jeg og siger sådan noget. Der havde et mækken i går med vold, fordi jeg havde tømmermænd. Men det altså, var klinisk. Ja, det, præcis. Det er jo klinisk. Men jeg skulle bare til at sige, jeg synes da også, at der er noget sådan fint i den der tanke om at... Ja, fra jord til bord. Det kunne jeg lige hen for. Ja. Det er der og, også, men der er jo ikke... Altså, det er jo bare... Fra jord til bord er fint. Det ved jeg ikke. Men jeg mener faktisk godt, at man kan dyrke sin egen gulerødder og slagte sin egen får. Ja. Og så vaske sine fingre, og så gå i gang med at lære mad. Og så få de tæer ud af min rugbrødsteg. Uden at være et offer for omstændighederne. Det kan man godt. Ja, ja. Og det er ikke fordi... Altså, det generer ikke mig, at hun, ikke vasker sine hænder. Hun må putte det i sin mad, hun vil. Men man kan ikke drive en restaurant på den måde. Altså, hvis hun til hendes egen aftensmad til hende og Karl og alle de andre, så må hun gøre lige, hvad hun vil. Mm. Men hvis hun vil drive en forretning, så må det være efter reglerne. Ellers må hun udfordre... Jo, men jeg siger bare, at måske er reglerne også lidt sindssygt på nogle punkter. Det tror jeg da, de er. Ja. Det tror jeg da, de er, men det er jo ikke men jeg gider heller ikke at se på møgbelåd, for man kan godt se, om man har hævet en gulerod op i haven, eller om du ikke har været i bad 3 dage. Og lugter. Men det er bare ærgerligt, det der med, at hun hele tiden skal gå så meget planken ud. Altså, også den der butik, hun har nede i Jægersborggade. Altså, det er jo sindssygt hyggeligt, og det er jo virkelig lækkert. Har du været dernede? Ja, masser af gange. Ja. Altså bare... Hjalp du hende specielt, fordi du ville hjælpe min skattegæld? Ja, det er... Nej, men du ved, man går lige forbi, og det er super hyggeligt. Og hun har...
hun har alt muligt dimseri. Du vil også synes, det var hyggeligt, ja. I forhold til dig og din urtesamler kæreste. Og jeres har I lagt mærke til blomsterne her på bordet? Yes. Ja. Den er flotte. Og havde han lige en kasse svampe med til mig? Det tror jeg nok, han havde. Ja, det havde han. Jeg er helt rørt. Ja, det er de smukkeste gaver, jeg har fået i mit liv. Det her, det er... Jeg har simpelthen glemt, hvad det var. Han har fortalt mig det. Lige meget. De kan spises. Ja, de kan spises. De skal ikke spises. Er det efter min næste time? Er det... Nå, det er lige meget. Jeg ringer til ham og spørger. Ja, men... Jeg synes, man skal... Ja. Hun kunne... Det der brand med at være hende der fra jord til bord, det, den der bondekone, som bare siger tingene, som de er, og er lidt ser ud, som hun ser ud, og tørklæder med håret og sådan noget, det kunne hun jo bare sagtens have efterledet. Det er jo det der med, at hun hele tiden skal gå planken ud så meget, at det bliver ekstremt, og det er jo der, folk står af. Tag en anden som Nicolai Kirk, når han står der med nakker ed. Ikke, som jo, han er jo også beskidt. Så, jamen, det er jo heller ikke sådan et, det er jo ikke et kirurgisk bord og sådan noget. Men man ser der faktisk af til, at Nicolai lige går over og døb sine hænder i det her vand, de har hældt op i en... Han ved ud fra kokkeskolen, at man skal faktisk som kok, skal man lige en gang imellem lige tørre af. Man skal lige en gang imellem lige vaske sine fingre. Det er uproblematisk. Det er, man er ikke offer for omstændigheden, fordi man lige skal vaske sine fingre, hvis man vil servere mad for andre. Nej. Hun gør så jo nogle interessante betragtninger om penge også. Det kan vi ikke, om vi kan nå at snakke om. Jo, lad os bare blive et par minutter. Men det var jo sådan, at hun jo faktisk stod til at kunne arve en masse penge, men frasagde sig den arv. Ja. Og nu er hun så senere kommet til mange penge, men nu mener hun bedre, at hun kan tåle det her på sine gamle dage. Hendes forældre var ekstremt velhavende. Ja. Altså, de var rige. Ja. Og det var den der venstreorienterede plumfond, der blev skabt. Og ved du, hvad der skete med den plumfond? Den blev forvaltet af en kendt advokat. Det gjorde den nemlig. Ja. Af Christian Harlang. Ja. Altså, det er jo faktisk en lidt trist historie, fordi der sker jo det, at... mor Plum, hun dør på et tidspunkt, og der står Camilla til at arve alle de her penge. Og hun er ikke så frygtelig gammel, tror jeg. Men i hvert fald så er det sådan noget med, vi laver en fond. Hun frasiger sig simpelthen den arv. Hun er meget bevidst om, at hun ikke vil have de penge, fordi hun vil leve sit eget liv og skabe sit eget liv. Det synes jeg faktisk er meget sejt. Hun vil ikke være rich kid. Hun er da sej på sig. Jeg har taget pengene. Det må jeg bare. Hun tog sådan en restaurant. Men hun får så gården og også det der sommerhus. Hun får nemlig gården, og hun får sommerhuset, så det er ikke så meget det. Så meget self-made er hun heller ikke. Jamen, sommerhuset var jo intet værd engang. Nej. Det er jo en rønne. Nu blev det så 25 millioner værd. Og den der fond, der kommer Christian Harlangs swipen ind fra højre og sådan lidt, wow, det skal jeg nok sørge for. Og så formøbler han jo hele det lort på relativt kort tid, og derfor er der ikke nogen plumfond i dag. Det var jo en fond, der også prøvede at være sådan lidt innovativ, og netop sådan fremelskende. En hippiefond. En hippiefond. Der er ikke en krone tilbage, men hun har altså penge nu, så hvis I er bekymrede derude for Camillas økonomi, køb maden, fordi I elsker den, men hun har jo gudskelov kommet. Men jeg synes, hun var sej. Altså, det var nogle sjove og opfindsomme betragtninger, hun havde gjort sig om penge, synes jeg. Så det er et interessant interview. Og det jeg støtter op om, at folk skal købe at man. Men det er også derfor, jeg undrer mig lidt over, at hun havner der, for, som du startede med at rise op. For hun er jo klog. Mm. Hun er jo en forstandig kvinde. Mm. Så det er jo et underligt sted, hun placerer sig i forhold til den her... Til gengæld synes jeg, hun er mega nedladende over for mænd. Nu vil jeg godt lige læse det her op. Jeg savner ikke at have en mand i huset, men jeg savner indimellem noget at dele det hele med. Alle de fede ting. Nu skal vi høre, hvad de fede ting er. Når der er kommet grislinger, eller når man vil vise en plante, der endelig er kommet op af jorden. Jeg kunne godt finde på mange andre fede ting. Men det er... Du er lige stedet og fremvist planter. Han får jo drengebiler. Det kan han dele med mig. Jeg kan dele noget andet med ham. Ja, men han siger... Men så siger hun så, at hun kan ikke finde nogen mænd. Altså, hun har været skilt i 10 år, og hun kan ikke finde en. Fordi... det må du ikke sige. De ville være godt par. Ja. De ville have fået et flot kærlighedsbarn. Lidt beskidt barn. Nej. Kvinder gør noget ved mænd, som gør dem virkelig uinteressante at overtage. Altså, det der at overtage. Og at de bliver uinteressante... Det handler jo i virkeligheden om, at mænd ikke har en identitet. De har ikke deres egen vilje. De har ikke noget som helst. Vi har lige en breaking til gengæld. Den læser du op, Jonas. Dansk Folkepartis næstformand Morten Messerschmidt idømmes 6 måneders betinget fængsel ved retten i Lyngby i en sag om EU-svig og dokumentfalsk. Og så anker han den, og så skal vi høre på det om 2 år igen. Okay, så han er blevet dømt for begge forhold, men kun betinget? Kun betinget, åbenbart. Nå, jeg troede sgu alligevel, han ville få... Mund han anker? Mund ikke han også han vil ud af... Så er han færdig i politik. Det er han alligevel. Ikke hvis han anker, så kan han lige være der et par år endnu til løn. Damn if you do, damn if you don't.
om den her situation. Men der var vel ikke nogen af os, der troede, at han ville blive frikendt på denne her. Astjak, som man siger. Ja, der fik jeg afspurgt det lidt. Nej, det gør ikke noget. Kvinder gør noget ved de mænd, som gør dem virkelig uinteressante at overtage, efter de har smidt dem væk. Det gælder også unge mænd. Det er en kontrolsyge, og det er en smitsom kvindesygdom. Så derfor har både sagt, at kvinder er nogle kontrolsyge smittespredere. De smadrer mænd, som åbenbart overhovedet ikke har nogen kerne. Altså mænd har ikke nogen kerne. Når vi først har molestreret dem, så kan de ikke bruges til noget, fordi de er blevet kastreret. Men det er ikke meget nyt i. Det er jo en sjov beskrivelse af, hvordan de kommer gående der i supermarkedet med numsen trukket ind. Nå, hør lige her. Morten Messerschmidt dømt 6 måneders betinget fængsel. Vi skal høre noget Dolly Parton, og det skal vi, fordi Dolly Parton tager ikke sin makeup af om aftenen. Og nu har jeg har ikke Camilla Plum mistænkt for at gå med makeup, men måske er Dolly nøjagtigt lige så beskidt, som Camilla Plum er, og hende er der i hvert fald ikke nogen, der er sur på, for hun er ikke tyk, selvom hun er gammel. Lad os høre Dolly Parton 9 to 5, og så kommer vi tilbage og har Søs Marie Serup på en telefon, hvor vi taler Morten Messerschmidt. Sidder du godt? Så bliv siddende. Du skal nemlig ikke bruge tid på indkøb med Hello Fresh. Få leveret inspirerende opskrifter med friske og smagfulde råvarer i sæson lige til døren, når det passer dig. Sulten? Bliv mæt med op til 725 kroner rabat på dine første 4 kasser. Brug koden FRESHBT på HelloFresh.dk. Sidder du godt? Så bliv siddende. Du skal nemlig ikke bruge tid på indkøb med Hello Fresh. Få leveret friske råvarer og lækre opskrifter til døren, som hele familien vil elske. Brug for mere overtalelse. Bestil i dag på HelloFresh.dk og brug koden BTHello for 550 kroners rabat på dine første 4 måltidskasser. Velkommen til Det, vi taler om med Ditte Okman. Så tag en pude på maven og kom herind. Velkommen tilbage til Danmarks bedste sladermagasin. Velkommen tilbage til Pilestræde, velkommen til BT, og velkommen til alle jer, der kigger med. Klokken er nu 15, det er fredag, vi sender live streaming. Og hvis man kigger med, så kan man se Anne-Kristina Gramont. Hun sidder stadigvæk, det gør Jonas Kulratje også. Pindborg ved vi ikke, hvor er. Ham har vi zappet væk. Og hvis man hører også noget dårligt lyd, så er dørene åbne. Kan du ikke lukke døren? Skal jeg lukke døren? Ja. Det er bare, hvis Pindborg kommer. Ja, men så må han sgu bange på. Så må han bange på. Der kommer han. Ej. Ja, ja. Klokken er 12:30. Ja, vi arbejder faktisk med deadlines, Pindborg, i den her branche. Vi er faktisk nogle ophævet af Michael Dyrby. Nå, for søren. Prøver han at overtale dig til at komme over? Nej, vi snakker bare lidt. Nå. Du skal tale ind i mikrofonen. Vi taler blandt andet om Morten Messerschmidt. Ja, Morten Messerschmidt, også ham, vi starter med at tale med, fordi dommen er lige... med? Det vil være skub. Nej, om... der er faldet dom i sagen mod Morten Messerschmidt. Den handlede om svindel med EU-midler og dokumentfalsk. Og det har jo ikke set godt ud på noget tidspunkt. Der har været en helt horde af partivenner, som viser at være partifjender. Og derfor har jeg ringet til dig, Søs Marie Serup, som jo er vores faste politiske kommentator. Søs, velkommen til dig. Ja, tak. Dommen er faldet 6 måneder betinget fængsel. Jeg mener, at anklageren havde gået efter 6 måneder, om det var ubetinget eller... hvor den lå ja, det, kan det snit. Jo, det kan jeg ikke huske. Men det var det. De mente, det skulle være fængselsstraf. De mente fængselsstraf. Alright. Søs, er du overrasket? Nej, ikke rigtigt. Som afhøringerne er gået, har det jo set værre og værre ud for Morten Messerschmidt for hver dag, der er gået. Så man må sige, jeg har egentlig også flyttet mig i forhold til, om jeg tror, han anker den. Men det bliver spændende at se, om han vælger at gøre det, fordi så trækker han selvfølgelig også sagen længere ud. Men det er en hård straf, og det er jo så også en straf, der udløser spørgsmål om han er værdig til at sidde i Folketinget, hvis han ikke selv vælger at trække sig på baggrund af det her. Man kunne godt forestille sig, at han har... Ja, det ved jeg ikke, hvad man skulle være lavet af, men altså, hvis jeg i hvert fald havde siddet og kigget på mine nærmeste partivenner og fæller, stabe mig med den ene efter den anden, eller i hvert fald
forklare dem, hvad de synes. Altså, der er jo ikke nogen, der ligesom har forsøgt at redde ham ud af den her knibe. Der har været 9 mennesker fra Dansk Folkeparti op og vidne, og det har altså også været partitoppen. Det har selvfølgelig også været Rikke Karlsson, som han tidligere har kaldt en forvirret lille pige. Ja, altså... Jeg kan godt regne ud, at der er nogen, der har siddet og gnækket lidt og vredet sig i hænderne og ikke haft noget behov for at redde ham ud af den, under den bus. Men ja. han har jo ikke haft nogen på sin side. Nej, og det tror jeg også er noget af det, der vil blive spekuleret lidt i efterfølgende. Fordi man kan jo altså lave en benhård kynisk analyse, der hedder, at der er heller ikke nogen i partitoppen, der egentlig har den store interesse i, at han vil blive frifundet. Men jeg tror nu, at de har vidnet i overensstemmelse med sandheden. Men man kan jo belægge sine ord, også i sådan en retssag, sådan at der er en lille smule elastik at give af, og der kan man bare sige, at der har de valgt at holde det i så stram snor, som man overhovedet kunne. Der har ikke været altså antydning af hjælp eller livline til Morten Messerschmidt i den måde, man har forklaret sig. Og det trækker egentlig... spor helt tilbage til starten af sagen, hvor man kan sige, helt fra starten, der lagde man afstand til Morten Messerschmidt, og det er jo sådan, det står nærmest på side 1 i spinbogen, at hvis der er en, der er i problemer, så er det klogest lige at holde afstand til vedkommende. Altså, jeg har nogle gange brugt det billede, at i politik er det sådan, at når der er nogen, der virkelig er i problemer, så er det som at se sådan et menneske drukne, og alle folk står op på kajkanten og kigger og siger, nå, det bliver spændende at se, om han kan svømme. Og så er det først, hvis man har bevist, at man kan svømme, at der er nogen, der rækker ind i et håndklæde. Men man skal ligesom selv kunne klare skærene, og det har været meget, meget, meget tydeligt i den her sag. Og når jeg siger partiledelsen, så kan jeg sige, jeg synes, Peter Skorp, han var benhård. Thulesen Dahl, var han ikke lidt mere elegant faktisk? Altså som om, at han ikke... Jo. Havde den store kniv frem, men nej, han havde da aldrig hørt noget om nogen meldt konference. Året før måske, men... Ja, nej, ja, altså der var, men dybest set, der var ikke noget at hente nogen steder. Siden er Morten jo også selv, jeg ved ikke, om man ligefrem kan sige ændret forklaring, men altså jo, hvor den ene forklaring var, at det var 2 separate arrangementer. Der var et EU-arrangement den dag, og så var der så også deres sommermøde. Så har det siden, så historien siden blevet sådan, men det var sådan noget miskmask sammen, og vi havde ligesom begge ting kørende. Der var godt nok ikke nogen venner fra Meldt, altså de udenlandske medlemmer, som var dukket op og bababab. Men det, historien ændrer sig jo også lidt. Altså det har vel ikke gjort hans sag bedre heller. Altså han har jo selv også haft et forklaringsproblem, ikke? Jo, det har han bestemt. Altså, man må sige, man kan jo ikke rigtig blive taget med fingrene i kagedåsen, hvis ikke de har været der. Altså, og det er jo, skyldspørgsmålet er jo sådan set afgjort nu. Han kan selvfølgelig vælge at anke dommen, men spørgsmålet er, om det vil ændre på skyldsbedømmelsen, eller om det kun vil ændre på strafudmålingen. Det må vi jo så vente og se. Jeg har ikke lige nogen meldinger endnu, om han har sagt, om han vil anke sagen. Men ja, altså det er... Der var jo noget at komme efter, og sandsynligvis havde der også været mere at komme efter, hvis ikke det var, fordi man også arbejdede op imod en forældelsesfrist. Ja. Hvad forestiller du dig sådan i... Altså, er der overhovedet et best case scenario for Morten lige nu, eller hvad? Nej, jeg synes, det ser svært ud. Det må jeg sige. Hvad vil du råde ham til? I virkeligheden vil jeg råde ham til at tage dommen og få den overstået, og så lægge en plan for fremtiden. Altså, det er jo sådan, at selv hvis man bliver erklæret uværdig til at sidde i Folketinget, så kan man godt vende tilbage på et senere tidspunkt. Det så vi jo blandt andet Mogens Glistrup gjorde. Men han anker den faktisk, er lige kommet ind nu. Nej! Okay. Morten Messerschmidt anker dom på 6 måneders betinget fængsel. Så nej. It ain't over yet. Holy fuck! Ej, det havde jeg, altså, det havde jeg aldrig rådet ham til, fordi... Hvad fanden sker der? Der er nogen, der ringer på Skype. Hvem ringer på Skype? Er det Messerschmidt? Er du der stadig, søs? Nej, det er nok søs. Hun ringer til os. Nå. Vi mistede hende. Nej, men prøv lige at høre. Det der med at anke. Nu skal han jo igennem hele det fucking cirkus en gang til. Jo, men det er til 65.000 kroner om måneden det næste halvandet år. Nej, men det er jo også som... Jamen, det kan da ikke kun være jo, det. Jo, fordi han ved jo godt, at han er færdig. Jamen, det er jo det, som søs siger. Han er jo det ser svært ud med sådan en dom. Så håbet er jo måske, at... Det kan blive anket, og så kan skylden
falde ud på en anden måde. Men kan den det? Det ved jeg ikke, men det er vel det her. Nå, men jeg tænker bare, at hvis der er siddet ni mennesker fra hans eget parti og sagt, vi aner ikke, hvad folk manden taler om. Der sidder alle mulige meldtyper fra altså gamle mænd, midaldrende mænd. Der også er sådan et, jeg har aldrig blevet inviteret til noget. Jeg har aldrig hørt om noget konference. Jeg har aldrig noget som helst. Nu skal man sidde og høre på det en gang til. Plus, hvad anklagemyndigheden så kan finde, jamen, han har da vel for helvede noget værdighed. Han kunne vel komme en lille smule værdigere, mere værdigt ud tror, af det. Han tænker mere på sin politiske karriere. Er du med tilbage på telefonen? Ja. Kunne man ikke forestille sig, at hvis han tog dommen, at han så på en eller anden måde kunne spinde det til, okay, jeg har været måske lidt for nonchalant, eller jeg havde misforstået noget, eller jeg skal også være mere præcis, jeg skal mere ned i detaljer, end måske har været tidligere. Det her kan det ikke, nu kan han da risikere, at vi, altså, det bliver hans endelige, hvor vi skal smøre os ind i det en gang til? Jamen altså, risikoen ved at anke, det er jo, at hvis landsretten erklærer sig enig i byrettens vurdering, så vil de typisk gøre det, at de faktisk skærper straffen. Fordi man bliver sådan straffet lidt for, hvis man afprøver det en gang til, og man når frem til det samme. Men der hører også med til historien, at de her økonomiske regler i EU, de er anderledes end dem, vi kender fra Danmark. De er noget mere uklart formuleret. Han har den mulighed, at han faktisk måske kan kaste den nuværende DF-ledelse lidt med ind under bussen. Det har han jo ikke gjort endnu, men der er jo en partiformand, som har skrevet under på nogle regnskaber. Der er også en gruppeformand, som har godkendt nogle regnskaber, hvor der er indgået EU-midler i. Når den nu bliver anket, så må vi følge den til dørs og så se, hvad der sker. Han kan nå at omskrive historien omkring det endnu. Jeg tror ikke nødvendigvis, han kan nå at redde sin egen rumpet på det. Men siger du, at det her kan være en hævnaktion? Den brændende jords taktik. Det tror jeg ikke. Altså, jeg tror, at han anker, fordi han oprigtigt mener, at han skal frifindes. Og han vil sikkert sige, at han ikke mener, at byretten har kunne gennemskue de her komplicerede EU-regler. Ja. Og det er jo heller ikke sikkert, at han tager helt fejl der. Altså, byretten Nej, er jo det ikke... Er det. Det er jo ikke Karnovs øverste redaktør, der er ansat der, med al respekt. Altså, Nej, det er jo ikke der, loven tror, bliver lavet. Jeg tror også, der er mange, der vil sige, at byretten har en tendens til at ville nå frem til det samme, som anklagemyndigheden er nået frem til en gang. Det er i hvert fald det, der har været baggrundssnakken fra Messerschmidts hold. Og det har jeg simpelthen ikke noget statistik, der peger på, om det er rigtigt eller forkert. Men hvis det er rigtigt, så kan man sige, så bliver det jo mere prøvet ved en højere instans. For lytternes skyld, nu er de selvfølgelig kede af det alle sammen over, at manden han er blevet idømt fængsel. I det allerinderste i partiledelsen i Dansk Folkeparti, hvor kede af det er de egentlig, at de slipper af med tilsyneladende Messerschmidt i en ledelsesopgør? Jamen, de vil selvfølgelig sige, at de er kede af dommen og så videre, men det, sandheden er, at det... Mens blodet bare render ned af armene på dem, mens de bare hamrede den stav ind i kæmpen. Ja. Champagnebobberne. Jeg spurgte søs om noget. Undskyld. Ja, det, der er ingen tvivl om, det forlænger jo Christian Thulesen Dahls muligheder for at nå at rette op på projektet efter det her katastrofevalg, de havde i 2019. Og hvis ikke... Altså hvis Morten Messerschmidt var blevet frifundet, så havde der senest efter det kommunalvalg, der kommer i november, været et formandsopgør. Så man kan sige, på den måde, så kan det ikke andet end føre til en vis form for lettelse i partitoppen, uanset hvad de så siger. Søs, der er jo også en anden mand, der har det lidt svært. Jeg ved sgu ikke, hvad vi skal sige. Christian Hegaard, ja. Det radikale medlem af Folketinget, som valgte torsdag aften og officielt træde ud af Folketinget. Og det gør han, fordi at der ligger åbenbart nogle MeToo-beskyldninger på ham. Han har lavet en Facebook-opdatering, hvor han skriver, jeg har svigtet og fejlet. Jeg er netop blevet bibragt. Nu skal jeg altså høre virkelig godt efter, for det er meget interessante formuleringer. Læser du den hele op? Nej, det gør jeg ikke, for den er mega lang. Og jeg kan ikke læse så langt. Jeg er netop blevet bibragt. Du vil helst billeder. Ja. Ikke den slags. Nej, ikke den slags. Forstår du? Nå, jeg er netop blevet bibragt. Ej, det var forfærdeligt. Du er så ulækkert, Spindborg. Jeg er netop blevet bibragt den information, at jeg ved en festlig lejlighed i byen for nylig, i meget fuld tilstand, som jeg desværre intet husker fra. Der er mange indskudte sætninger.
har udvist grænseoverskridende adfærd. Jeg er simpelthen så ked af, for jeg har intet ønske om at overskride andres grænser, og jeg beklager dybt. Nu bliver det så lidt interessant igen. Det kommer efter, at jeg for nogle måneder siden havde en samtale med Sofie Carsten Nielsen, fordi hun er Radikal Venstres kontaktinstans, var blevet gjort opmærksom på, at jeg i radikal sammenhæng til en, og det er så en anden fest, havde overtrådt en grænse hos en radikal med en berøring. Det er ikke noget, jeg selv husker, men jeg tager det meget alvorligt, og jeg er virkelig ked af, at jeg har opført mig grænseoverskridende. Så står der sådan blablabla, det er ikke hans intentioner, noget med nogle værdier, og hjerte. Jeg har festet og været meget i byen, siden jeg var 18 år. Det har været med mine barndomsvenner, studiekammerater og dem, jeg har lært at kende som ung radikal. Og det har været en måde for at vise, for mig at vise, at man kan det samme som andre, hvis man har et handicap. Og så skriver han også, at han har indtaget alkohol, så havde den passet, og det er kammet over ved flere lejligheder. Der er sorte huller, regulære sorte huller i hukommelsen, og det har været meget sjovt og meget sent. Og så skriver han, derfor er jeg også sikker på, at jeg her kan have overtrådt andres grænser. Jeg er med garanti også kommet til at køre over folks tæer, uden at det har været meningen. Okay. Hvad fanden er det her for noget? Ja, hvad fanden er det? Hvad er det, søs? Er det en hvad er det, en undskyldning eller en forklaring? Eller hvad er det, det her går ud på? Eller er det noget med, jeg er handicappet, så jeg har... Jeg tror simpelthen, det er et udtryk for en meget, meget kikset humor. Og meget malplaceret humor. Men det må vi finde ud af, når vi finder mere ud af, hvad sagen handler om. Men det er en af de mest bizarre Facebook-opdateringer, jeg har set i meget lang tid. Altså kun overgået af Nasser Carters. Ja, jamen okay. Så lad os lige prøve... Altså, fordi han skriver jo, at... han er blevet bibragt den information. Altså, det er, der er en armslængde til det her. Han fatter jo ikke, hvad det taler om. Han er blevet bibragt. Han kan ikke okay, huske og det jo. En kancellisprog. Altså, en bibragt en noget. Information. Og ja. Den går så ud på, at han har overskrevet ens... han har haft en grænseoverskridende adfærd. Om det er at råbe, eller... Ja, men det er jo meget fluffy. Altså, hvad betyder grænseoverskridende det her? Altså, har han sagt noget til en, som var for meget, eller har han... Men han er ked af det. Det næste er så, at... Ja, okay. Og så var der også noget for nogle måneder siden, hvor han så åbenbart har lavet en grænseoverskridende berøring. Som også kan være alt fra et strejf til en finger op i røven. Altså... Ja, det er det. Vi ved simpelthen ikke, hvad. Og så forklarer han, at han har gået meget i byen, men det var faktisk, fordi han gerne ville vise andre handicappede, at man godt kan være handicappet og have det sjovt. Jeg ved ikke... Prøv lige at forklare mig. Så nu trækker han sig. Søs. Jeg er nødt til at sige, hvorfor den der, de der episoder, hvis ikke de er værre, hvilket han jo lægger an til, det er ikke så slemt, og det er en grænseoverskridende adfærd og en berøring. Hvis ikke det er værre, hvorfor beskriver han det så ikke lidt nærmere? I'm sorry. Hvorfor gør han ikke det? Han behøver vel ikke penslet ud. Han siger jo bare, at det her i overensstemmelse med mine egne værdier, nu går jeg. Ja. Det er da fint nok. Ja. Altså. Men det, han, tror vi på den, søs? Er det i uoverensstemmelse med hans egne værdier, eller er han blevet bedt om at tage sit gode tøj og gå? Jeg tror, det er en af de ting, vi skal lære med nogle af de her MeToo-sager. Det er, at man godt kan mene en ting sådan principielt set. Og det har Christian Hegaard jo også gjort, når han har ment noget om Morten Østergaard og andre. Og så i virkeligheden selv komme til at gøre noget helt andet. Altså man kan, hvis jeg skal sætte det lidt på spidsen, man kan godt både være krænker og tro, man selv er, altså selv tro, man er en scorekale. Og måske er det noget af den selvmodsigelse, der ligger i det her. Det er jo i hvert fald en meget mærkelig måde at formulere det på. Men det er jo også et faktum, at han er en af dem, der ligesom har stået på den sådan lidt hellige side af den her diskussion. Og derfor har han jo reelt ikke andre muligheder, end at drage en konsekvens af det, når han så bliver taget med fingrene i den kage. Netop, det hjælper netop ikke for ham at være radikal. Fordi sådan som det er beskrevet her, også i andre artikler, det der er foregået her, hvis det havde været en fabriksarbejder på en fileteringsfabrik oppe i Hirtshals, så var der aldrig sket en skid. Altså, der tales om... Bortset fra, at vi jo ikke ved, hvad der er sket. Nej, men det, som der Ekstrabladet jo skriver i dag, det er, at den første episode, det er en episode, hvor der er en fest blandt nogle radikale. Her er der en, der ser Christian Gramse på en anden. Det går vedkommende så til den her kontrakt, altså det, man vil kunne kalde slader. Whistleblower. Men det er ikke den første, det er den anden. Det er den første. Han siger selv...
Nej, den, okay. den første, som ligger nogle måneder tilbage, det er her, hvor der er en radikal fest, hvor et vidne ser, han græmser på en anden og går til det her whistleblower-organ. Organ. Hmm. Og der får han så et gult kort af Sofie Carsten Nielsen. Der er ikke nogen ude endnu på det her tidspunkt, som siger, du har opført dig grænseoverskridende over for mig. Den seneste her, som jo så er til en fest for nylig, er det igen bekendte, der gør ham opmærksom på, at han opførte sig. Og i hvert fald, hvis vi tager det, vi læser til trone. Lad det stå til trone. Der er her, heller ikke her endnu nogen, der har været ude og sige, du har opført dig grænseoverskridende over for mig. Det er vidner, der det synes, vidner, det her er klamt. Men her er problemet, at han er radikal. For havde han været fiskemedarbejder på en fabrik i Hirtshals, så skulle han jo ikke om fredagen efter at have klasket servitrisen i røven ringe til sin chef og sige, undskyld chef, jeg kan nok ikke filetere fisk igen, for jeg blev lidt fuld henne på kutterkisten i fredags. Men det er jo ikke nok indtil videre, det er jo forbrydelsen uden ofre. Vi har ikke hørt fra dem endnu. De har i hvert fald ikke tilkendegivet, at de er der. Nej. Men derfor kan han jo godt selv synes, sagtens. At... Hans moral skal sagtens være kommet i klemme her. Og der er det rigtigt, altså som radikal, der er du jo fanget i, det er jo de reneste og de bedste mennesker, der findes. Paven ringer jo efter råd hos Sofie Carsten Nielsen, når han skal finde ud af, hvordan han skal opføre sig. Det forstår jeg. Der er en af mine Facebook-venner, som har skrevet... til Christian Hegaard på hans Facebook. Du er jo ikke så høj, så jeg vil faktisk tilgive dig, dengang du gav mig et kram med hovedet i mit skød og begge arme om min røv. Hun har også for ikke så længe siden kørt denne mand sit hoved direkte ind i mit skrev. Faktisk undskyldte jeg, fordi jeg troede, det delvis var min skyld, men nu er jeg ikke så sikker længere. Man kan jo risikere, at nu kommer der en masse sager på, hvordan han har... kørt ikke bare over folks fødder, men også med sit hoved ind i folks skrev. Er det ikke ligesom det? Altså, vi startede også med hånden på et lår med Morten Østergaard, og det ender jo med, at det jo er langt fra hånden på et lår. Kan der være en mulighed for, at det er det, han også prøver at komme i forkøbet, at det begynder sådan at blive sådan et ikke så godt, nu har jeg været fuld igen og spasset rundt, eller hvad? Altså, det er umuligt at vide med sikkerhed, men man kan bare sige, at empirien i politik peger på, at når man går ud med noget, der kan se småt ud i starten, så er det fordi, der er noget mere bagved. Jamen det er jo det der, vil han korsfeste sig selv, hvis det bare var på grund af de der to? Hvis man kigger i hans kommentarspor, så er folk jo, nej, hvor er det også bare, og du skulle ikke. Og, altså han vil jo aldrig nogensinde, jeg læser også opslaget som, Der er sådan en undertone af, der er noget mere i det her, men I får kun det her at vide, som jeg har udvalgt til. Det er jo som Kirsten Birgit sidekick Rasmus Bruun, der har skrevet den, jo ikke? Altså, det er selvpiskende. Men jeg skriver også, jeg har indtaget alkohol, så hatten passede. Her er det kammet over ved nogle lejligheder og givet regulære sorte huller i kommelsen. Festerne og festivalerne har været mange sjove og noget. Derfor er jeg også sikker på, at jeg her har overtrådt andres grænser. Nej, han skulle ikke kan. Okay. Jo, det gør jeg. Ja, det var også sådan, du læste op første gang. Nemlig. Ja, undskyld. Men det, noget andet, og nu ved vi jo så ikke, hvorfor han træffer den her beslutning, kan man sige. Men noget andet, som jo også er sigende, det er, at den første her var en for gult kort fra Sofie. Der bliver det beskrevet, at det er en radikal sammenkomst. Den seneste, den der får ham til at trække stregen og meddele til gruppemødet i torsdags, det er bare en fest. Så der er ikke, altså der står ikke radikal fest. Nej, men derfor er det, han jo dårlig, altså dårlig ansigt for de radikale. Jo, men der er vi bare ude. Godt være, han ikke har voldtaget nogen til en radikal fest. Nej, men i forhold til MeToo og ikke MeToo, altså, altså MeToo, det er noget med magt, og det er noget med forhold mellem mennesker og den slags. Men nu var det bare mig, der sagde MeToo. Altså det der med, jeg vil jo heller ikke, hvis jeg havde en klub, og der var en, der lige pludselig gik og hejlede ned gennem Køge Hovedgade eller noget. Morten Messerschmidt for eksempel. Nej, altså, men så vil jeg da også sige, det, du kan ikke være med i den her klub mere. Mm. Så kan det godt være sådan, ja, men det foregik jo på Køge Hovedgade, det foregik jo ikke inde i Indre By. Men en lille ting, som er lidt ligeglad. Interessant, det er, at efter det her gule kort, man må forstå, han har fået, så har Sofie Carsten Nielsen faktisk udtalt, at hun godt kunne se ham som minister.
Og så nu her... Det er jo en særlig program på Radio 4. Ja, så det er jo egentlig bare lidt interessant at selv med sådan et gule kort. Hun har på intet tidspunkt taget det her lort alvorligt. Hun vidste jo også alt om Morten Østergaard. Ja, præcis. Og nu har hun vidst alt om Christian Hegaard, og så skal hun ud og vaske fingre. Men vi ved selvfølgelig ikke, hvad det er med Christian Hegaard. Og hvis jeg lige må læse noget op... Altså, jeg har lyst til lige at nævne det der med det, du sagde før, AK. Altså, noget med, at... Der kommer jo en række sager. Man fornemmer det lidt, at der kunne ligge mere. Men der var en af mine, eller ikke veninde, en af mine kollegaer, som skrev til mig, jeg har til gode at se bare en af de her MeToo-sager handle om en mand, som jeg ikke havde hørt 1000 historier om. Så indtil videre er det ikke tusindvis af uskyldige mænd, der er blevet fældet ud af det blå. Og det er jo rigtig nok. Jeg har sgu da også hørt historier om Christian Hegaard. Altså, jeg vil sige, hvis man har hørt den korte radioavis, så har man jo også hørt historier. Ja, altså. Og Kirsten Birgit Schøtzgrads Hørsholm har også tweetet om hans lidt friske... Whereabouts. Jamen, prøv at høre. Jeg siger ikke, at det dermed er sandt, men ikke, prøv at høre. Signe Wenneberg. Jeg var inde og kigge på sådan folk, der kommenterer på det her. Signe Wenneberg er socialdemokrat, meget glad for klimaet. Og hun skrev også noget med, åh, du har gjort så meget for klimaet, og la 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 la. Og så skrev hun så, jeg synes, du har gjort det så flot. Der er brug for kloge mennesker som dig i politik. Jeg mener personligt, at en snak med vedkommende og en buket blomster måtte have været alt rigeligt. Det er altså, det... Men det har han jo så tydeligvis ikke gjort. Men prøv at høre, hvis du skriver sådan nogle ting, så er det også... Så har du da udskrevet dig selv for MeToo-debatten. Ja. Du ved ikke, hvad det er, han har gjort. Det her, det er noget, da han laver sit opslag går aftes. Du ved ikke, hvad det er, han har gjort. Nej, men hvis man gør gældende, at det er, som han skriver. Hvad er det, han skriver? Men han framer det jo som sådan. Nej, jeg siger bare, er det grab them by the pussy? Han framer det som bagatelle. Ja, jeg ved ikke, hvor han har... Præcis. Du ved det ikke. Nej. Jeg ved det ikke. Han skriver en berøring. Ja. Er det, at han er gået hen og ravet ind i fissen, stukket en finger op i røven på en? Der er det sådan lidt, fordi du elsker klima, og han elsker klima, er det så bare i orden? Men må jeg sige, Signe Wenneberg var altså også hende, der også skrev på Instagram, da Louise Hart fra Radio 24/7 døde. Der lavede, jeg tror det var Michael Bertelsen, der lavede et opslag med halv flag, at Louise Hart var død. Så skrev hun, åh nej, hun havde lige købt sommerhus. så der er sådan og hun lavede jo også det der med Mads Holger, da han døde, hvor hun skrev sådan, om, hvor hårdt det var fra hende at være debattør. Men altså, jeg kunne også se, at Therese Glahn havde også været inde og skrive. Og det er jo igen, jeg tænker sådan lidt, der sker også noget, når vi er åndsfæller, eller når vi er partifæller. Og det er måske... Åh, pis, forsvandt den virkelig? Øv, det gjorde den. Men hun skrev noget i retning af, at han var jo sådan en god mand i politik, og derfor var det måske på tide at kigge på, om MeToo-debatten er gået for vidt. Sådan tror jeg virkelig mange har det, med sådan en, med sådan en formulering. Så men det kan da også godt forstå, at folk synes, det er gået for vidt, når de læser det der, som er, han gør det jo tydeligvis til sådan bagateller, og så framer han sig selv som sådan en eller anden form for martyr. Nu, ved du hvad, jeg... Men det kan også være, han er meget værre, men det ved vi jo bare ikke endnu. Nej, men det han skriver er basically, jeg har gjort noget, der egentlig kunne have været klaret med en undskyldning, men fordi jeg er sådan et godt menneske, så trækker jeg mig alligevel. Det er jo det der efterladte indtryk, han laver. Men han skriver samtidig, at der ligger formentlig en masse andre sager på ham. Læser folk jo ikke, fordi det der bliver opfattet er jo, men at... Men det kan vi jo bare gætte på det. Vi ved det jo ikke. Det her er det, vi ved. Der er jo ikke nogen, der har stillet sig frem og sagt, at han har krænket mig. Og det vi ved, det er den første krænkelse, som et vidne har set ham gøre, men hvor offeret endnu ikke har været ude. Den er jo i hvert fald blevet vurderet af Radikales stikkerlinje, eller whistleblower-ordning. Stikkerlinje. Nå nej, eller hvordan, jamen, hvordan vender det rettet til at være et gult kort. Og det er jo på et tidspunkt, hvor alle øjne hviler på, hvordan de radikale de agerer i MeToo-sagen. Ja. Så jeg kan love dig for... Er det for, så ikke også rimeligt, hvis du får et gult kort, man må antage, at det har hverken været en finger i røven, eller grab them by the pussy. Det har været en anden form for berøring, den første. Ellers tror jeg ikke, de havde sagt... Der florerer lige nu... Har set dem, hvor han har kørt over foden med kørestolen? Søs, har du set en video, der florerer af Morten Messerschmidt? Det havde jeg ikke. Nej. Helt går. Nå for helvede. Undskyld, synes hun er lagt på undskyld videre i byen. Ja. Der florerer i øjeblikket en har alle video. De andre lytter også slukket så? Nej, det jeg håber jeg ikke, de kun tænder for at høre på Søs. Jamen, det er bare, hvis hun er lagt på. Fordi vi er så irriterende. Fordi vi snakker så meget. Ja. Der er, at hun skulle noget kl. 5.30, det havde simpelthen glemt. Nå, hvad skulle hun? Ja.
Ja, hvad fanden skulle hun? Hun skulle rådgive en tidligere radikale politiker for 10.000 kroner i timen. Nej, der florerer en video i øjeblikket, hvor man ser Christian Hegaard sidde i sin elektriske kørestol, og så står der en pige / kvinde, det er svært at se, hvad alderen er, men de snaver i hvert fald. Hun så sådan både ind over ham, og de snaver, og så står der en fyr og filmer, mens han råber sådan, hvad sker der, Og så råber han, hun er kun 14 år, mand. Du har knæppet en 14-årig. Og jeg ved jo ikke, om hun er 14 år, men det er enormt ubehageligt at se på, uanset hvad. Og her mener jeg ikke bare for den måske 14 år, egentlig også for ham. Altså, det er uværdigt på alle mulige mærkelige måder. Ja. Men nu ruller den jo bare. Altså, nu bliver det ved, ikke? Ja. Ja, der har været, altså, der er jo på Instagram kører der jo alt muligt med folk, der lægger stories op om at have været ude på det sted, der hedder Bakken, ude på, i Kødbyen, hvor han også har haft lange fingre på dansegulvet, angiveligt, og har rullet rundt og ravet på folk. Nu bliver jeg nødt til at tale om det. Er der nogen chance for, at man er lidt mere overbærende, fordi han er handicappet? Ja, selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig er der det. Altså, hvis han havde ravet på mig, så var det sådan lidt, når han er jo handicappet. Men det kan du jo se i forhold til den kommentar, du læste op fra din fra Facebook-tråden, ja, med undskyldning om, at du stak hovedet i skridtet. Eller i mit det lød helt skrev. Forkert. Skrev. Hvis det var Pindbo eller jeg, der var løbet ind i det. Hvis jeg havde gjort det, så havde vi i hvert fald skulle lige snakke om det efterfølgende. Er det er okay? Ja. Så selvfølgelig er der en eller anden form for indbygget undskyldning i det. Ikke en, og måske også berøringsangst. Ja, altså, ja, fordi man vil jo ikke være sådan en, der er ond mod handicappet. Og vi har jo også en eller anden konsensus om, at handicappet er per definition ikke røvhuller. Altså fordi det måske det også er lidt synd for jeg synes dem, ikke, eller så har du ikke set Operation X. Der var også en eller anden type, der render svindlet. Og det er lidt det samme med gamle. De kan også slippe af sted med et eller andet noget ekstra. Altså, men fordi han er radikal, fordi at han arbejder for klimaet. Det er klimaet. Ikke et handicap i sig selv. Nej, men der er noget med, at han er en af de gode, og han arbejder for klimaet, og så synes Signe Wenneberg, kunne du ikke have givet hende en buket blomster, og så er vi videre. Du kunne bare plukke den fra min have. Altså, det er sådan lidt Nu lever den sit eget liv. Altså, nu må vi se, hvad fanden det handler om. Og jeg synes, sidder vi alle sammen med de her? At du har en pointe, AKI. Ja, hvorfor, hvis ikke det er så slemt, hvorfor fanden hører vi så ikke, hvad det er? Ja, jamen han kunne bare have uddybet det. Han kunne bare sige, men han er så stiv. Det er han ikke. Ja, men han har fået at vide, hvad det var. Det er noget blevet bibragt en information. Det er et klassisk kriserespons, og det er kriserespons på den måde, at han nu sidder og krydser sine fingre og håber, der ikke kommer noget frem, fordi så har han kørt samtalen. Det er jeg ikke sikker på at lykkes. Du lytter til det, vi taler om. Danmarks bedste sladdermagasin. Din vært er Ditte Okman, og i panelet sidder chefredaktør på Se og Hør, Niels Pindborg. Kommunikationsdame, Anne Kirstine Kramon. Og chefredaktør på BT, Jonas Kuhl Ratje. Hvis du vil sladre med, kan du gå ind på bt.dk eller besøg BT's eller det, vi taler om, Facebook-side, hvor du både kan lytte og kommentere historien. Her til sidst, så skal vi lige åbenbart spise min buket blomster, men vi skal også tale om sennepet, eller der er peberrod. Et program på, ja, det er noget mere noget peberrod, tak. Vi sidder og spiser en buket blomster, jeg har fået. Og den er altså klart. Jeg har fået blomster i dag. Den er lidt afpillet. Ja, men den til din smager så det godt. Det var selv, der startede. Vi må ikke spise af den gule. Det må man godt. Jeg har spist af den. Hvad sker der med det? Du bliver høj. Dør. Nå, det er en invasiv art, altså, der hedder høj, sådan i højden. Jeg har glemt begge dele. Ja. Det siger lidt om, hvor pling-plong. Nå, lige meget. Vi skal tale om et program, som hedder Under Regnbuen, som bliver vist på TV2. Ja. Og det handler, ja, det er jo noget, der er blevet sat igennem. Altså, det bliver vist her i forbindelse med Copenhagen Pride. Man kunne nok have vist det når som helst. Jeg bor ikke så langt fra Ørstedsparken i København. Og hver gang jeg cykler forbi, når jeg skal aflevere mine børn i skole, og så er der sådan en stander, hvor der er en eller anden plakat på, ikke? Og her i øjeblikket, der er der sådan en Pride-uge-plakat. Og så stod der sådan nogle korte slogans, sådan noget, stay strong, stay happy, stay et eller andet. Og så var der skrevet med sort spritus, sådan marker henover, stay away.
Og det er jo selvfølgelig en plakat med Pride-logo og i forbindelse med... Altså, det har nogen skrevet. Ja, så nogen, der har skrevet... Det var ikke del af plakaten. Stay away. Det var en installation. Det var en graffiti. Og der, det ja, det var en slags graffiti. Og der kører sådan forbi, og så tænker jeg, okay... Man diskuterer hele tiden sådan, hvorfor skal vi have den der Pride-ur? Hvorfor skal vi se homoseksuel kærlighedsmaske op i hovedet? Og hvorfor dit og hvorfor dat? Og med det der, den der marker, der tænker sådan, okay, det er faktisk derfor. Altså måske er det præcis derfor, at det er vigtigt, at vi på en eller anden måde har den der mangfoldighed, bliver mindet om noget rummelighed og noget ligestilling. Og. Mm. Så jeg noget af det her program, og... Det er jo virkelig, virkelig trist. Altså, det må jeg sige. Og jeg inviterer dig ind, Chris Pedersen, fordi du er medvirkende i programmet. Ja. Jeg ved ikke, om vi skal starte med lige at høre et lille klip, faktisk. Lad os gøre det. Ja. Som barn i Nørresundby og gå rundt, altså blandt alle de andre børn og de unge mennesker, der var der. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har gået over på den anden side af gaden for at undgå nogen, eller taget en hel omvej, fordi der var nogen, jeg ikke ville forbi, fordi jeg vidste, hvis jeg gik forbi dem, så ville de råbe noget, eller begynde at løbe efter en og ville slå en eller et eller andet. Ikke? I virkeligheden, så tænker jeg ikke, hvis jeg bliver slået ned. I virkeligheden, så tænker jeg, når jeg bliver slået ned. Føler du dig 100% fri til at være den, du er? Det vil jeg ønske, jeg kunne. Men altså, lige nu så lever jeg i en virkelighed, hvor jeg underspiller rigtig meget af det. Fordi at følelsen af at føle mig usikker i det offentlige rum er så stor, at det kan være svært nogle gange at udleve de ting, som gør mig glad. Der er flere, der medvirker i det her program. Det er sådan en lille sammenklip. Men Chris, du er med. Prøv lige at fortælle, hvorfor sagde du ja til at være med i det her program? Lige sige, vi kender faktisk hinanden privat. Ja, det gør vi. Ja, bare lige så det er på plads. Jeg tror, at Værmund er venner. Ja. Ja. Har I mødt hinanden gennem Værmund? Du får det helt dårligt. Siger ingenting. Jeg vil ikke ind på den diskussion om den kjole. Hvad hedder det? En flot kjole. Jamen, jeg sagde ja, fordi jeg tænkte, at det var... det er jo ikke noget, jeg egentlig gider at tale om, normalt. Det er jo ikke sådan, at jeg tror, at det der med at være homoseksuel, er ikke sådan en ting, som jeg har... Altså, det er ikke det, jeg går ind i et rum med, når jeg introducerer mig selv. Det er ligesom bare altid med på en eller anden måde. Men der skete nogle ting hen over hele det her MeToo-bevægelsen og Black Lives Matters-bevægelsen, hvor jeg begyndte at blive ret bevidst omkring det der med, enten hvordan du som minoritet oplever verden, eller hvordan verden oplever dig som minoritet, og noget omkring den der skam, du oplever det især i forbindelse med MeToo, når du bliver udsat for et overgreb eller et overfald. Og der var noget omkring den skam, som jeg kunne genkende, og hvor jeg sådan tænkte, at jeg lige stille begyndte at blive vidst om nogle mønstre, jeg havde op i mig selv i forhold til, hvad jeg selv har oplevet gennem mit liv. Og så var der en meget specifik oplevelse af, og jeg har meget svært ved at sådan referere til det, fordi det kommer til at lyde som om, at jeg laver et lighedstegn, men, og det er ikke det, men jeg tog alligevel noget med ud. Men der var en kvinde, der blev slået ihjel i England for et stykke tid siden. Og i den forbindelse er der nogle vidnesbyrd og nogle kvinder, der står frem under nogle demonstrationer, og så fortæller, hvad de har oplevet. Det var den kvinde, der blev slået ihjel af en politibetjent. Text me when you get home. Og hvor det hashtag startede, text me when you get home. Og så er der et af citaterne, når jeg læser, at hvor der er en kvinde, der siger, at hun altid, når hun går hjem om aftenen, så har hun altid nøglebundet i hånden. Og det får, hun kan forsvare sig selv. Hvor en kniv, eller ikke en kniv, nøgle stikker ud mellem to af fingrene. Ja. Og det er også altid godt, hvis du skal slå. Hvis du skal slå nogen, det er altid noget, godt at have noget hårdt i hånden, fordi du kan ligesom du kan pakke et punch bedre, ikke? Men hvis du så har en nøgle, kan du pakke et endnu hårdere. Og så slog det mig. Og så tænkte jeg sådan, at gud, det har jeg altid. Er det rigtigt? Jeg går altid rundt med min nøgle i hånden, og hvis jeg er alene, gør jeg det. Men jeg har altid nøglen i hånden. Og så var der vej, og det triggede simpelthen sådan en række erindringer. Og, eller ikke erindringer, det er jo ikke sådan noget, at der pludselig kom en masse op. Det var bare sådan, at jeg blev bare ekstremt bevidst om, gud, ting jeg har oplevet i min fortid på grund af min seksualitet. Og jeg tror, det er meget vigtigt dermed, at jeg har ikke oplevet tilfældige overfald, eller tilfældige overgreb, eller tilfældige ting. Det har været møntet meget konkret på min seksualitet. Så det der med en ting, fordi jeg tror, der er forskel på, hvis du oplever et overfald, bare sådan, hvor du kunne være hvem som helst. Men når du oplever det på grund af den måde, du ser ud på, og den måde, du eksisterer i verden på, så tror jeg, det føles meget værre, fordi så bliver du meget bevidst om, at du stikker ud. Men det har jo gjort, at jeg altid på en eller anden måde har tænkt, at jeg er i en farezone. At der er nogen, der kan få øje på mig. Og nu er jeg blevet en gammel, nu er jeg 44, og jeg ser jo altså sådan
falder i et med væggen nogle gange, ikke? Så jeg stikker måske ikke så meget ud længere nu, men det gjorde jeg meget, da jeg var yngre. Og jeg tror bare, når man oplever ting som ung, eller i det hele taget, du tager det med altid, så kan man forsøge sådan lidt, du ved, man kan suppresse det eller undertrykke det, men det ligger jo i dig, en eller anden sådan form for angst. Mm. Så derfor så valgte jeg at sige, så tænkte jeg, det var, altså, nu er der World Pride, og endelig lavede TV2 et ordentligt program, der handlede om homoseksualitet, og det var på TV2 Prime, så det var på, altså på hovedkanalen, det er 2050, det var med Peter Frödin. Og så, ja, Peter Frödin, han er vært på det. Og så talte jeg med tilrettelæggeren, og var meget sådan specifik.